Så er vi faktisk klar til at gå i gang til inspirationsmorgen. Så jeg starter med at byde jer velkommen og sige tak for, at I vil tilbringe de næste 2 timer i forhåbentlig rigtig godt selskab med jer selv, som hedder Susan, og min kollega Marianne, som også sidder med, og som i dag har fået til opgave at holde øje med forhåbentlig en masse gode spørgsmål, der kommer ind i vores chat. Så I er meget velkommen til at skrive ind i chatten, hvis I har spørgsmål. Men ellers så kommer det til at fungere på den måde, at jeg har nogle slides, jeg rigtig gerne vil dele med jer med en masse information om den nye version 10. Og så kaster jeg mig altså også ud i at lave lidt live demo. Det gjorde vi også sidst, og det synes jeg egentlig gik rigtig fint, og der kom en masse gode spørgsmål ud af det. Så det gør vi igen i dag. Men først for lige at sætte scenen. Normalt så er vores inspirationsmorgener omhandler jo et specifikt emne. Det kan være, hvordan får vi flere leads ind i vores virksomhed og kvalificerer dem, eller hvordan bliver vi bedre til at lave god kundeservice. Men vi har altså tilladt os til den her inspirationsmorgen og fordybe os i de nye funktioner, der kommer i SuperOffice 10, fordi vi synes, det er rigtig spændende, og vi rigtig gerne vil dele det med jer. Men det er jo som sagt en inspirationsmorgen, så vi kommer til at gå lidt i dybden med det, men der kan måske sidde nogen og godt kunne tænke sig at gå endnu mere dybden med det, og til det vil jeg sige, at vi kommer til at holde nogle webinarer efterfølgende, hvor vi fokuserer på et område. Her kommer jeg til at kigge mere på, hvad er der, hvad kommer der i version 10. Så det var lige for at sætte scenen. Hvis vi skal se på, hvad byder de næste 2 timer så på, så bliver det først en introduktion. Vi runder lige SuperOffice 9. Og derefter dykker vi ned i 10'eren, og der kommer vi til at fokusere på de nye funktioner selvfølgelig. Hvad vi har gjort for at forbedre nogle eksisterende funktioner, som vi allerede kender, men som vi har gjort endnu federe. Og så kommer vi til at kigge lidt på, hvad er der så i scopet de næste par måneder stadig i version 10. Og lidt hjælp til, hvordan I kommer videre herfra. Der er lidt om pilotprogram, og så er der også lige et kig til, at vi i forbindelse med version 10 introducerer en ny licensstruktur, og det er ikke for at forvirre nogen, at vi nu begynder at kalde vores brugerlicens noget andet. Jeg giver lige et kort recap på, hvad det går ud på, og ellers så vil jeg sige til jer, tag fat på jeres faste SuperOffice kontaktperson. De står klar til at gå meget mere ned i detaljet med, hvad det er for nogle licenser, I kommer til at have fremover. Så hvis det er noget mere sådan specifikt for jeres virksomhed og jeres brugere, så tag fat i jeres faste SuperOffice kontaktperson. Skriv til dem. Men vi vender det lige, så alle er opdateret på det også. Så det er jo simpelthen det, vi skal nå de næste par timer. Og så en pause lige undervejs, så man lige kan strække ben og hente en ny kop kaffe. Men lad os kigge på det. Først lige en SuperOffice 9 genopfriskning. SuperOffice 9 udkom i juni 2020, og det var en helt ny generation af SuperOffice. Store ændringer til vores CRM-platform, især teknologien, vi tidligere havde anvendt, blev skiftet ud, og så introducerede vi en masse nye funktioner. Men det, der var tydeligst for jer, var nok i virkeligheden vores nye brugerflade med mere afdæmpede farver. En brugerflade, man bedre kunne holde ud og kigge på i længere tid ad gangen. Mere intuitiv, mere synlige knapper. I det hele taget har vi forsøgt at gøre den mere lækker. Og også prøve at imødekomme de ønsker, der har været, og de trends, der nu er i markedet, fordi moden skifter også inden for software. Så vi tillader os at kalde det en generation 9. Og nu kommer vi altså allerede med 10'eren, men lad os lige kigge, hvad var det, der kom i 9'eren. Og jeg har bare lige taget nogle af de funktioner, som vi synes var lidt ekstraordinære. Altså ny brugerflade, det her nye sidepanel, jeg elsker det selv. Det her med, at man kan lave et preview, eller en forhåndsvisning af en mail, eller indholdet i et Word-dokument, uden at behøve at åbne det. Jeg pjattede med det. En helt ny måde at gruppere og filtrere sine aktivitetsfaner eller resultatet i et udvalg. Og apropos udvalg, jo en helt ny måde at arbejde med udvalg på. Nu, når man skal starte et udvalg, så skal man starte med at lave en søgning, lave nogle søgekriterier, og hvis det resultat, man kommer frem til, er et, man skal genbruge, så først der vælger man at gemme det som et udvalg. Og vores ambition er simpelthen at hjælpe jer med ikke at få så mange gamle udvalg, I ikke bruger længere. Så fed ny feature, det krævede lidt tilvænning, det må jeg indrømme. Så var der
Zero Footprint Outlook for SuperOffice, men det menes til dem, som ikke kunne eller ønskede at bruge vores mailing, så er der altså, hvis man arbejder i Office 365 og i sin i SuperOffice Online, så er der simpelthen mulighed for at forbinde de to med hinanden uden brug af maillinket. Altså uden at skulle installere noget lokalt på computeren, men til en app, man bare hentede ned. Der er en lille smule støj på linjen. Jeg tror, der er nogen, der mangler at slå deres mikrofon fra. Så det må I rigtig gerne gøre, jer der sidder og lytter med. Lige sørg for at slå mikrofonen fra. Så lancerede vi en ny mobil CRM. Tidligere kaldte vi det Pocket, nu kalder vi den Mobile CRM. Og som er jo en app til mobiltelefoner og tablets med alt den nye SuperOffice funktionalitet i. Og hvis ikke jeg har hentet den ned endnu, så skal I se at gøre det. Det er den grønne ugle, I skal hive ned inde i App Store på mobiltelefoner og på tablets. Så kom vi med en helt ny e-mail editor, og der er jeg jo over i marketingsmodulet. Så det er til de af jer, der arbejder med at lave nyhedsbreve og andre udsendelser inden fra SuperOffice. Der kom vi med en helt ny og længe ventet e-mail editor, som har gjort det så meget nemmere og så meget sjovere at lave fede nyhedsbreve. Så den kom også som en del af generation 9. Og så det her med, at vi lige pludselig skulle til at holde en masse videomøder, i stedet for at køre ud og besøge vores kunder. Jamen det krævede, at vi jo lige pludselig kunne have sådan en slags software inde i vores SuperOffice. Så den integration fik vi også hurtigt op at køre. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har taget den til jer, men vi bruger den i hvert fald flittigt her, og det er ret cool, at man kan sende en mødeinvitation, og deri er der også videomøde linket, og når man skal deltage i møde, så kan man klikke direkte inden for SuperOffice, og så er man på møde. Så det var sådan helt kort noget af det nye, vi har lanceret siden sidste sommer, og så indtil nu, som vi selv er ret glade for, og håber I også, I har fået gavn af. Men nu skal vi kigge på noget af det nye, og det er jo første release af SuperOffice 10, så ikke, I vil nok ikke opleve den samme forandring, og hvis ikke I deltager på det her inspirationsmorgen, så er der måske nogen, som får det rullet på, uden egentlig helt at opdage, at det er kommet. Så det er ikke fordi, man sådan møder ind om morgenen og tænker, wow, det er godt nok anderledes, fordi det er ikke sådan en release, vi laver, men SuperOffice 10 har nogle helt grundlæggende funktioner, nye features, som vi gerne vil vise jer, og så er der den her nye prisstruktur. Men lad os kigge i det, og jeg ved, det første, vi skal kigge på, det er jo de her avancerede dashboards, og de har godt nok været længe ventet. Det er jo nogle år siden, at vi introducerede dashboards integreret i SuperOffice-løsningen, og det blev taget godt imod, men lynhurtigt kom der også ønsker til, hvad man godt kunne tænke sig. Men nu er der altså nye avancerede dashboards, som giver adgang til vigtige oplysninger, som I kan tilpasse efter jeres behov, og som forhåbentlig gør jer i stand til at træffe smartere beslutninger med udgangspunkt i jeres CRM-data. Dashboardsene har jo eksisteret et stykke tid, som sagt, men vi har fået en masse feedback, og det er den, vi har taget udgangspunkt i. Men de dashboards, I kender nu, er jo, jeg kalder dem lige 1,0 her, men det er jo standard dashboards, som kunne bruges af alle. Alle havde dem tilgængelige og kunne sidde og lege lidt med dem. Det var en ud-af-boksen løsning, så når jeg siger, at man kunne sidde og ændre lidt på det, så var det ret begrænset, hvad man kunne. Så det var mere sådan klik og brug. Der var mange forskellige ruder inkluderet. Desværre ikke altid helt ruder, man lige havde brug for, eller også ville man gerne have det lidt på en anden måde, og det var desværre ikke muligt. Og så var det jo individuelt, så hvis man havde lavet verdens fedeste dashboard og gerne ville dele det med sine kollegaer i salgsafdelingen, så var det faktisk rigtig svært, så måtte man rundt på hver eneste PC og sætte dashboards med op på sine kollegaer. Det var lidt træls. Så derfor så har vi jo taget nogle af de ønsker, som vi er kommet med til efterretning. Og nogle af ønskerne, de kom her. Der skulle være mere fleksibilitet, både i forhold til hvad for noget indhold man vil vise, og måden man vil vise det på. Så vil man gerne have flere færdige skabeloner. Så vil man gerne kunne sige, men de her dashboards, det er salgsteam Vest, der skal se dem, og de her dashboards, det er kundeservice, der skal se dem. Så man netop kunne gruppere det og styre præcis, hvad der skulle se dem. Og selvfølgelig også at kunne pushe det ud, så man kunne sidde fra administrativt hold og lave nogle dashboards og så sige, værsgo,
ud til jer, uden man skulle rundt med alle computerne. Så det er nogle af de ting, vi har kigget på. Og så var der selvfølgelig også ønsket om at kunne vise dashboards i forhold til salgsmål, altså budgetter og så videre. Så det er noget af det, der er udgangspunktet for de nye dashboards, vi skal introducere for jer i dag. En ting, jeg ikke lige har med, men som jeg også vil sige, det var, at vi lidt fandt også ud af, at rigtig mange vil gerne forbruge dashboards. Vi vil gerne kunne se og bruge nogle lækre dashboards, men der er ikke samme behov for at kunne administrere dem. Så derfor bliver det sådan i fremtiden, at det er administratorer, eller i hvert fald medarbejdere, der har fået de her særlige funktionelle rettigheder, der kan lave dashboards og distribuere dem. Og de almindelige brugere, de kan bare forbruge dashboardsene, altså kigge på dem. Men det er begrænset, hvad de kan i forhold til at ændre dashboards. Det skal man altså det skal man have en administrator til. Og det går meget godt i tråd med, at dashboardsene er blevet lidt mere avanceret at sætte op, så det er ikke for alle en værd at sidde og rode med de her dashboards. Jeg bliver lige, der kommer lige en, der siger noget til mig, så jeg skal lige høre, hvad der. Afbrydelsen, men jeg fik lige at vide, at der er lidt med lyden, så jeg skal prøve at sidde musestille, hvis det var mig, der larmede. Men det er, når man sidder her og bliver så ivrig. Og jeg kører jo også lidt rundt med musen, så det kan være, at jeg lige skal gøre sådan her. Ja, godt. Men i hvert fald, jeg vender lige tilbage og siger, at det er vores oplevelse, at dashboardsene skal være nemme at bruge. Og det er helt okay, at det kun er administratorer, der laver dem, fordi de er blevet lidt mere avancerede setup. Men det vi har prøvet at stræbe efter, er at lave nogle nye, mere avancerede dashboards, hvor man kan distribuere dem ud til forskellige brugergrupper eller enkelte personer. Simpelthen ved at pinde de her dashboards til de her specifikke brugere eller brugergrupper. Så har vi også gjort det muligt at bruge flere datafelter og i det hele taget lave dashboards, der passer bedre til jeres virksomhed eller jeres team, hvem der nu har brug for at kunne se vigtige data. Så noget af det, vi har gjort det muligt for, opsæt dashboards og del med udvalgte brugere. Rigtig mange nye forskellige diagrammer og visninger kan I vælge imellem. Og nogle foruddefinerede ruder, I kan arbejde med, eller starte helt fra scratch. Det kunne man heller ikke på samme måde tidligere, men her kan I altså simpelthen starte med en tom rode, og ingen søgekriterier, og så byg jeres dashboards op fra bunden af. Men inden I går i gang, så synes jeg lige, at vi skal vende det her med datakilden. I det nye dashboard kalder vi det datasættet, altså de data, der skal ligge til grund for selve dashboardvisningen. Og for at kunne lave de her avancerede og værdiskabende dashboards, så skal I have styr på jeres datakvalitet. Altså den data, I gerne vil vise, de skal findes i systemet, selvfølgelig som det første. Og så skal den også være velholdt. Det kræver altså en høj datadisciplin og nogle ensartede arbejdsgange for virksomheden og for den enkelte bruger, så man kan have tillid til, at det dashboardsene viser faktisk også passer. Og jeg kan garantere for, at hvis ikke der er styr på datakvaliteten hos jer, så bliver det helt tydeligt med de her nye dashboards, fordi så vil de vise noget forkert. Og så kan man via dashboardsene jo grave sig ned i og finde ud af, hvorfor er det, at vi ikke kan vise kilde på salg for eksempel. Altså hvor kommer vores salgsleads fra? Ja, det er fordi, vi glemmer at registrere det hver gang, vi får et nyt lead ind. Så nogle ting. Det bliver meget synligt, når man begynder at løfte data op og vise visuelt. Men apropos datakilder, så vil jeg give nogle eksempler på, hvor og hvad det er for nogle felter, man typisk bruger til at lave dashboards ud fra. Så hvis vi kigger på et firmakort i Superoffice, så er det jo typisk sådan noget som, hvad er det for en type kunde, altså kundekategorien og feltkategori, og vores kontakt, altså hvem ejer den her kunde. De her to felter er helt typiske datasæt søgekriterier. Så er der også noget som branchen, hvis man vil vise det, men hvilket salg har vi åbne lige i øjeblikket, og hvilke brancher er det, der rykker mest hos os i øjeblikket, så er det sådan nogle felter, man kunne bruge. Stadig på firmakort,
kortet, der kan det jo være alle brugerdefinerede felter. Jeg har lavet nogle eksempler her på, hvem har serviceaftaler, hvem er fokus på, hvor mange medarbejdere er der ansat ude hos vores kunder osv. Der er også, jeg har lavet felter, der hedder forbrugsniveau eksempelvis, noget om rabat osv. Brugerdefinerede felter, som alle sammen kan bruges til at, som datakilde. Jeg bliver lige forstyrret igen, så hæng lige på. Så nu havde det jo været bedre, om det havde været en optagelse, man kunne klippe i bagefter, så der ikke var alle de her afbrydelser. Men jeg får at vide igen, der er stadig lidt med lyden, så nu har jeg prøvet at tage mit headset af. Så vi kører videre. Jeg beklager virkelig meget, hvis I har misset noget af det, jeg har sagt indtil videre. Så det var lidt om, hvilke søgekriterier eller datakilder, man kunne bruge til de her dashboards. Hvis jeg hopper ind på en kontaktperson, lige nu er jeg på Søren, så er det jo sådan noget som, hvad er det for en funktion eller stilling, Søren han har? Hvad er det for et firmakort, han hører til? Og så kunne det også være sådan noget som, hvad er det for nogle abonnementstyper, han abonnerer på i forhold til marketing, og har han i det hele taget givet samtykke? Og der kan også være de her personinteresser, hvis nogen af jer bruger dem. Helt geniale at bruge, når man skal lave dashboards, for det, hvis man gemmer de her typer af data, så er det typisk også det, man gerne vil kunne rapportere på i noget dashboard. Inden for salget, der er det typisk felter som, hvem er ejeren på salget, hvad er det for en type salg, hvad fase er salget i, og hvornår forventer vi at lukke salget, altså salgsdatoen. Så det er typisk de felter, man bruger til at søge sit datasæt op på, og til at vise os i sin dashboard. Jeg er stadig inden for salget af, så kunne det også være sådan noget som kilde og konkurrent. Man kan se, jamen de salg, vi desværre taber, hvem der konkurrent. Så noget er også tilgængeligt. Så det var sådan lidt om hvad der kunne være en velegnet datakilder til, når man skal lave de her dashboards. Den sidste en er jo overfra vores servicemodul, fordi man kan også lave dashboard på servicesager. Så her er det sådan noget som, hvilke sager er ufordelte, hvad kategori ligger vi i, hvem er sagsbehandler osv., der kunne ligge til grund for at lave nogle fede service dashboard. Nu har vi snakket nok om datasæt og søgekriterier og så videre. Nu synes jeg faktisk, at vi skal prøve at kigge ned i vores Superoffice 10 i min demo her, og så vil jeg vise jer nogle eksempler på nogle fede dashboards. Så jeg hopper lige ud af den her præsentation. Sådan der. Og så håber jeg, at I kan se Superoffice på skærmen nu, at det er den skærm, jeg deler. Sådan der. Perfekt. Så lad os kigge på nogle dashboards, men inden jeg hopper ind i dashboardmenuen, så vil jeg lige introducere jer til, hvad er det, der skal til for, at man har de her dashboard tilgængelige, de avancerede dashboard, og hvordan er det, man kan være administrator og sidde og lege med dem selv, når man nu på et tidspunkt, hvis man er online kunde, automatisk kommer op på version 10. Så vi skal altså starte om i administratormodulet, altså ind under det, der hedder indstillinger og vedligehold. Så der klikker jeg ind, og så vil jeg starte med at vise jer, hvad der kræver for, at man overhovedet har adgang til, at man kan arbejde med de her avancerede dashboard, og man ikke kun har standard dashboard. Og det finder man svar på over under sine brugere og sine licenser. Det kræver for, at man kan arbejde med de avancerede dashboards, altså selv lave layout og skifte ruder og lave nogle mere avancerede visninger. Det er, at man, nu klikker jeg bare på en tilfældig bruger her, det er, at man har den brugerplan eller brugerlicens, der hedder noget med prem. Det står for premium, og det er fordi, vi kommer til at dele vores licenser op i, at man kan være essentials, som er det, jeg vil kalde en standard, og så premium, som er det, der jeg vil kalde for, at man var en udvidet bruger. Så der kan altså være forskel på, om man er essentials eller premium. Og for at have de her avancerede dashboards, så skal man være premium bruger. Man kan være sales premium eller service premium, men der skal stå premium bagved, så har man adgang til det. Til jer eksisterende brugere eller eksisterende kunder, så vil I med meget stor sandsynlighed, når vi nu
ændre på vores licensstruktur og konvertere jeres nuværende brugerlicenser om til de nye licenser, så vil I med stor sandsynlighed få en eller anden form for premium licens, så I kan arbejde med de her avancerede dashboards og ikke bare bruge dem, der ligger derinde i forvejen. Så licensen har noget at sige, at det skal man have. Men hvis, og det vil sige, at hvem er vi på? Vi er kigger på Lene. Det vil sige, at Lene hun har adgang til de her avancerede dashboards. Men derudover, hvis man skal ned og lege med dashboardsene og lave dem selv, altså være det, vi kalder en dashboard administrator, så skal man som bruger have den rigtige funktion. Og det her med funktioner, det gemmer sig over under det, der hedder roller. Alle brugere har jo en eller anden form for rolle. I kan se, jeg har i min demo har jeg nogle brugere, der har brugere niveau 0 og nogle, der har 1 osv. Så det er rollerne. Og alle brugere har en rolle. Og herover under menuen roller, der styrer man, hvad man kan afhængig af brugerniveauet. Så hvis jeg nu for eksempel tager brugerniveau 0, som er det, jeg typisk vil kalde for en administrator, og så klikker under den, der hedder funktionelle rettigheder, så skal man have det, der hedder at være en dashboard administrator. Det vil sige, at herovre i den højre side, hvor der står, at denne rolle kan, der skal den nye dashboard administrator ligge. Og den ligger helt hernede i bunden. Så det vil sige, at har man brugerniveau 0, og har man premium licens, så har man adgang til at administrere dashboards, lave nye vinduer, ruder, nye tiles osv. Alt det kan man sætte op herinde. Er man for eksempel brugerniveau 3, så klikker vi på den, ind under funktionelle rettigheder. Så kan I se, at en bruger med brugerniveau 3, han er ikke dashboards administrator. Det betyder ikke, at han ikke kan have glæde af de nye avancerede dashboard, men han kan kun se dem. Så en administrator har lavet dem for ham og delt dem med ham, gjort dem synlige for ham. Men ham her, brugeren her, der har brugerniveau 3, han kan ikke lave dem selv. Så det er simpelthen forskellen, og når nu vi ruller 10 ud til jer, version 10 hos jer, så skal I huske, at hvis det er jer, der skal sidde og lege med det, så skal I sørge for, at I har et brugerniveau. Og typisk er I jo som administrator, så har I det bedste brugerniveau, altså brugerniveau 0, eller et brugerniveau, I selv har lavet. Så skal I sikre, at dashboard-administratoren er flyttet over i højre side, så det er noget, I kan. Så det var lige lidt inde i administratormodulet. Men nu skal vi jo ud og kigge. Vi skal ud og kigge på de der fede dashboards, så jeg hopper lige tilbage ud på brugerfladen igen. Og jeg har et brugerniveau, som gør, at jeg har lov at lege med dashboards. Så ind i dashboardmenuen her, ved at klikke op på mit lille dashboard view, og så åbner min menu op. Nu har jeg jo været inde og lege med det, så jeg har en masse dashboards liggende herinde i forvejen. Jeg har simpelthen fået sådan en dashboardbar, hvor min dashboards ligger inde. Og nu siger jeg mine, så er det fordi, at der ligger nogle dashboards, som er blevet givet til mig, eller i hvert fald pinnet. Det er det, den lille tegnestift viser, det er, at en administrator har valgt, at lige præcis det her salgsoverblik dashboard, det skal jeg altid have til rådighed. Og det, der hedder mit overblik, det skal jeg altid have pinnet, det skal altid være synligt. Så det er altså den måde, en administrator kan ligesom distribuere det ud til andre, det er ved at pinde det fast. Og brugeren oplever simpelthen, at der er nogle dashboards liggende, hvor der er en tegnestift, og så ligger de der, og så kan han altså ikke ændre ved det. De er tvunget ud til ham. Dem med stjerner på, det er nogle dashboards, som jeg synes er lækre, og som jeg gerne vil have oppe i min dashboardbar. Hvis ikke jeg giver dem stjerne, og måden jeg giver dem stjerner, det er jo ligesom alle mulige andre steder i SuperOffice, hvor man kan lave foretrukne, det her over til højre, der kan man markere et dashboard som et foretrukne dashboard, og det betyder, at det kommer lidt til at ligge heroppe i dashboardbaren. De dashboards, som er synlige for mig, men som jeg ikke hverken har fået pinnet, eller selv har markeret med stjerner og gjort som et foretrukne, de ligger tilgængeligt herovre i dashboardmenuen. Så her kan jeg klikke på ordet dashboard, ligesom I kender, når I søger inde i nogle af de andre menuer, så klikker jeg på ordet, og så får jeg et søgefelt frem. Og her kan jeg så skrive navnet på et dashboard. Jeg kunne søge efter, nej, jo ikke så mange, men hvis jeg søger efter måske bare overblik, så kommer dashboards, der er blevet gjort synlige for mig, og som hedder noget med overblik, enten i navnet eller nede i beskrivelsesfeltet. Så det her, at dashboards jeg ikke nødvendigvis har fået pinnet fast, eller har gjort til favorit, men som hvor en administrator har sagt, hvis andre brugere vil se dem, så er de synlige for dem, men jeg tvinger det ikke oppe i dashboardbaren til dem. Så man kan altså søge
dashboard frem via søgemenuen over til venstre. Til dem af jer, der har lavet dashboard i den gamle version, dem har vi fjernet. Det man kan sige, det er, at de nye avancerede dashboards er en helt ny teknologi, bygget op på en helt anden måde end de gamle dashboards, så derfor har det ikke været muligt for os at konvertere de gamle dashboards op, så det bare blev en del af de nye dashboards. Men vi har gjort, så I stadig kan se de gamle dashboards. Så inde i menuen her over til venstre, der ligger allernederst en foredefineret knap, I kan trykke på eller vælge, der hedder gammel dashboard. Når man klikker sig ind der, så er alle de gamle dashboard, der er fra den gamle version af, altså inden de blev de her avancerede dashboard. Så hvis man lige har brug for at gå ind og se, åh, hvad var det for nogle dashboard, vi brugte, inden det nye kom, så kan man klikke sig ind til dem herinde, og så kan man jo sådan se, om det var en lavkage, der viste kunder. Og så må man over i den nye, i de mere avancerede dashboard, og lave nogle nye, der minder om de gamle, og så kan man slette de gamle sådan hen ad vejen. Så vi har ikke fjernet noget. Og der er heller ikke en frist for, hvornår I skal være færdige med at konvertere jeres gamle dashboards over til nye. Nu ligger de hernede, så I har adgang til dem. Men jeg vil da anbefale, at I så hurtigst muligt begynder at udfase de gamle dashboards og lave de nye i stedet for, for de er meget federe. Men de er altså stadig ligger her, som de plejer. Men lad os hoppe tilbage ud i den nye menu herude. Jeg vil fortælle jer lidt om, hvordan man laver helt nye dashboards, og hvordan man putter ruder i. Og det er jo noget med at få styr på begreberne. Nu har jeg lige kaldt, jeg har både kaldt det ruder, og vinduer og tiles, og så bliver man helt forvirret. Men det vi er blevet enige om, det er, at det store vindue her, altså hele fladen, det kalder vi dashboard. Og dem der er de små firkanter, der er inde i, dem kalder vi på dansk ruder, og på engelsk kalder vi dem tiles. Så det her er en rode, der er i et dashboard. Og nu vil jeg starte med at vise jer, hvordan man laver et helt dashboard. Så når man gerne vil lave et nyt dashboard, og man vil at mærke at dashboard administrator, så går man op i den menu, der hedder opgave, og der har man nogle forskellige valgmuligheder. Man kan oprette et nyt dashboard med et helt, altså helt tomt, uden nogen vinduer i. Man kan også sige, at det dashboard, jeg står på nu, er ret fedt. Jeg har bare brug for lige at ændre nogle få ruder. Så kan man duplikere et eksisterende. Når man skal rette et dashboard, der allerede er lavet, så vælger man menuen Rediger dashboard. Og hvis man skal rette i nogle ruder, der er inde i dashboardet, så vælger man den, der hedder Tilføj ruder eller Rediger layout. Så lad os prøve at kigge dem alle sammen igennem, og jeg starter selvfølgelig med, at jeg gerne vil lave et helt nyt tomt dashboard. Så jeg klikker her. Så får jeg et vindue frem, der siger opret et nyt dashboard, og det er altså den helt store vindue, jeg laver nu. Jeg skal give det et navn, så jeg kunne kalde den for eksempel bare overblik. Og bemærk, hvordan vi har taget højde for, at har man bruger, der arbejder på forskellige sprog i jeres SuperOffice, så har vi lagt sproglag ind her. Man klikker på den lille knap, der hedder A til Z, og så kan man sige... Så kan man lægge en engelsk variant ind, og hvis man har brug for flere sprog, så kan man tilføje tysk og svensk og norsk, hvad man nu drømmer om. Så altså mulighed for at arbejde med flere sproglag. Og det betyder, når en engelsk bruger, der foretrækker at se sin SuperOffice på engelsk klikker, så ser han det engelske navn for dashboardet. Så det er ret cool. Så kan man give sit dashboard en beskrivelse. Og så kan man vælge tema, og tema er noget nyt. Vi har nogle forskellige temaer, og tema har noget med farven at gøre. Nu starter jeg med den, der hedder standard, og det er faktisk også den farve, I ser i baggrunden. Men man kan også have en med helt mørk baggrund, den kan vi kigge på bagefter. Jeg starter med den, der hedder standard. Så er der noget, der hedder kolonner, og kolonner fortæller noget om, hvor mange kolonner, faktisk hvor fleksibelt dashboardet skal være, og hvor små eller store ruderne må kunne være. Det er kolonnerne, der lidt styrer det. Og her kan man skrue op og ned for det. 8 plejer at være rigtig fint, men jeg prøver at vise jer bagefter, hvad det har betydning. Så er der, hvem der ejer dashboardet. Det er jo af god grund mig. Det er jo mig, der er ved at lave det. Og så er der, hvem skal det være synligt for? Og gør et dashboard synligt for nogen. Ja, det betyder egentlig bare, at de kan vælge det her over i dashboard-menuen. De kan søge det frem,
og de kan se indholdet i dashboard. Men jeg har ikke pinnet det til dem, så jeg har ikke tvunget det op på deres skærm og op i deres dashboardbar, som for eksempel med den her. Så synlig for er bare, hvem må kunne se det her dashboard. Det kan være, at det kun omhandler salg, så er der ingen grund til, at andre end salgsteamet kan se det, og måske ledelsen. Måden, man tilføjer flere, det er ved at klikke her, og så får man alle sine brugergrupper tilgængelige, og se, hvor lækkert det er. Jeg kan klikke en hel brugergruppe af ad gangen, eller jeg kan sige, nej, det her dashboard, det er faktisk kun Michael og så mig selv, der skal kunne se det. Og så måske lige ledelsen også. Sådan her. Så har jeg valgt, at det her dashboard skal være synligt for de her tre medarbejdere. Hvis jeg så også ønsker at tvinge det op i deres dashboardbar, så jeg er sikker på, at de har det op på skærmen hver gang, de nærmest åbner deres dashboardmenu, så skal jeg bruge den her, der hedder fastgør til. Og jeg kan enten trykke på fastgør til alle, og så vil den fastgøre til dem, den er synlig for. Eller jeg kan sige, men Michael skal se det her dashboard, så jeg vælger Michael, og jeg vil også gerne selv have det pinnet, men vores chef Sofus, han må altså selv vælge, om han vil have at vise det eller ej, så ham lader jeg være at pinde det til. Så der er altså forskel. Så synlig for er bare, hvem kan se det, og man skal muligvis selv søge det frem, og så kan man gøre det til en favorit. Fastgør til, det er den her lille pindefunktion, som vi har herover. Så nu siger jeg gem. Og nu kan I se, nu kom mit overbliksdashboard, det kom her, og det er blevet pinnet til min skærm. Men der er jo ikke noget i det, så det skal jeg selvfølgelig lige have lavet. Det her med kolonnerne, det var ikke særlig tydeligt, så jeg tror lige, at jeg går ind igen i opgaveknappen, så siger jeg lige rediger dashboard, og så vælger jeg lige et andet tema. Jeg tager den mørke, bare så I lige kan se det her med kolonnerne, jeg har valgt. Så skal I bare se. Nu bliver det helt synligt, det her med kolonner. Jeg valgte 8 kolonner, så det er altså hen på den lange led her, hvor at hvis man kun har valgt 4 kolonner, så kan I forestille jer, at de ruder, jeg så kan smide ind, de er ikke lige så fleksible. Men her har jeg ligesom 8 kolonner hele vejen hen og placerer mine ruder på. Og jeg håber, det giver lidt mere mening, når jeg nu viser, hvordan man gør det. Og nu bliver jeg i det mørke tema. Det gør faktisk ingen forskel. Så skal jeg også her. Så ude på, når man ikke har puttet ruder på endnu, så ser det sådan her ud. Jeg er i min nye dashboard, der bare er helt tomt. Og når man så vil til at tilføje ruder, så må man ind i opgaveknappen igen og sige tilføje ruder. Sådan her. Så nu har jeg min sidepanel herude, giver mig mulighed for at tilføje nogle ruder. Og de ruder, de kan komme forskellige steder fra. Så vi har ligesom også tidligere, så har vi ruder. Om der handler om firmaer, altså kunder og leverandører og så videre, så har vi ruder, der handler om personer, jeres kontaktpersoner, opfølgninger, aktiviteter, salg, projekter, dokumenter, e-mails, produkter, altså hvis I har jeres produkter, altså jeres varekatalog integreret i SuperOffice, så kan I også lave dashboards på det, og så servicesager. Men lad os starte med for eksempel den, der hedder salg. Så jeg vil gerne vælge en rode fra salg af, og jeg tror, jeg vil have min pipeline de næste 3 måneder. Det er sådan en lækker en, så den tilføjer jeg. Og jeg kan enten trykke på tilføj, eller jeg kan tage den, og så kan jeg trække den ud her. Og nu kan I se, nu kommer de her kolonner jo i spil, fordi jo flere kolonner man har, jo mere kan man sådan arbejde med det. Den rode, jeg nu har trukket ud, den kan jeg trække større, simpelthen bare ved at hive i siderne. Eller sådan. Sådan der. Afhængig af, hvad det er, den skal vise. Og jeg kan også tilpasse det efterfølgende, så jeg behøver ikke behøver ikke sidde i skabet lige her første gang. Det her er en foruddefineret rode, hvor vi allerede har sat et datasæt op og et layout op. Og datasættet matcher selvfølgelig, at det er min pipeline, altså Susans pipeline, på salg, der skal lukkes inden for de næste 3 måneder. Og det er det faktiske beløb, altså det, jeg omsætter for. Ikke estimeret. Hvis jeg vil se, hvad det er for et datasæt, der ligger til grund for det, så kan jeg, når jeg nu er i det her redigeringsmode, så kan jeg gå ind på den lille bitte firkant, der er her, som betyder redigere rode. Så kan jeg klikke her. Og så henter den datasættet ind, og den henter layoutet ind. Det tager altså lige et øjeblik her. Sådan her. Fordi jeg tog en færdig defineret rode, så er datasættet allerede sat op.
så det passer. Så her har jeg jo bedt om, at det skulle være åbne salg, fordi det var jo min pipeline, jeg gerne ville kigge på. Og så skulle det være de næste 3 måneder. Og der har vi jo fået, altså salgsdatoen skal ligge inden for de næste 3 måneder. Og der har vi jo fået de her fede, rullende datointervaller. Så nu kan man vælge denne og næste. Og det betyder altså, at den tager denne og næste. Så klikker jeg her, næste 2, og så måneder. Jeg kunne også have sagt denne og næste 2 uger eller dage. Og jeg kunne også have valgt at sige denne, forrige og næste, så jeg kan både kigge frem og tilbage. Men i forhold til det jo er min pipeline, så nøjes jeg med at kigge frem, så lad den blive her. Så selvom der står 3 måneder heroppe, så passer det jo med, at det er den måned, jeg er i, og så de næste 2 måneder. Så her viser den datointervallet. Og så var det jo min pipeline. Og nu har jeg jo delt det her dashboard med Michael, så når Michael kigger, så skulle det jo gerne være hans pipeline. Og derfor så er det søgekriterie, der hedder gældende bruger. Det er så fantastisk, fordi gældende bruger er, det, er den medarbejder eller bruger, der kigger på dashboardet. Så når Michael kigger på mit, det her dashboard, jeg har lavet til ham, og han kigger på den rode her, der hedder min pipeline, så er det hans pipeline med hans salg, der skal lukkes inden for de næste 3 måneder. Så det er mega fedt. Selv er de her søgekriterier blive mit dataset, alt er godt her, og så hopper jeg over til layoutet. Og det er jo her, det bliver mega fedt, og det er her, hvor hvis man har den her premium licens, det er her, hvor man får lov at lege med layoutet. Jeg har fået en masse forskellige diagramtyper, så det vil sige, at hvis jeg ikke er tilfreds med et søjlediagram, eller et kolonnediagram, undskyld, men jeg hellere vil have det som et søjlediagram, så kan jeg skifte her. Og det har man ikke kunnet tidligere, der må man ligesom, har man valgt en lagkage, så må man blive i lagkagen. Men nu kan jeg skifte rundt, som jeg synes. Og det, der også er fedt, det er, at dashboardet over til højre viser resultatet. Så jeg behøver ikke at sige gem og luk, og så konstatere, ej, det var sgu ikke så godt, og så hoppe tilbage igen. Jeg kan ændre det herinde. Jeg hopper lige tilbage til kolonner. Jeg synes, det giver ret god mening i forhold til det, jeg gerne vil vise. Så er der det, der hedder mål. Og der kan man sige, lige nu er det jo summen af alle salg. Så derfor så har jeg taget, eller har systemet taget den, der hedder total. Det kan også være, at jeg vil tælle, hvor mange salg har jeg. Jeg er ligeglad med, hvad de er værd, men har jeg 3 salg eller 5 salg liggende i den her mødefase osv. Så kan man vælge antal i stedet for. Og i nogle dashboard vil det måske give mening at vise et gennemsnit, eller et maks eller et minimum. Men jeg lader den blive på total, fordi jeg vil vise totalen af hver salg lagt sammen. Og så har jeg valgt at sige, at det skal være beløb, altså salgets fulde beløb. Men det har været meget efterspurgt at kunne vise fortjenesten, fordi måske er man i virkeligheden ligeglad med, hvor meget man sælger for. Det, der, det man bliver målt på, er det, man har tjent, når man har lavet et salg. Og derfor så kan man nu vise det som fortjeneste i stedet for, eller fortjeneste i procent. Og her er der faktisk også et brugerdefineret felt. Så jeg har inde i min superoffice, der hver gang jeg laver et salg, så kan jeg angive, hvor meget forbrug. Det kunne være en volumen, så hvis man for eksempel sælger noget, og man tjener nogle penge i kroner og øre, men man også vil angive en volumen for, hvor meget man har solgt, så kan man lave et brugerdefineret felt, der hedder volumen, og så kan man taste en værdi ind i det, og det kan man også lave et dashboard på. Det kan være, at man sælger noget i kvadratmeter, så kan man have et felt, der hedder kvadratmeter inde på et salg, og så kan det blive vist som et diagram. Men lige nu bliver jeg altså i beløbet på min salg. Så er der også taget højde for valuta. Så hvad for en valuta vil man se sin pipeline i? Og her kan man tage sin egen foretrukne valuta. Er man dansk sælger, så vil man måske gerne se salgene i danske kroner. Hvis man er en salgschef, og man bare tager måske både nu skal jeg sige England og USA og Danmark og Europa ellers, så vil måske gerne se alle salgene konverteret over i det, vi kalder basevalutaen. Så hvis man alt bliver regnet om til euro, så vil måske gerne se det i euro, også selvom salget måtte være oprettet i dollar, så kan man vælge at få det vist på den måde.
Og i går var der en, der spurgte, jamen, hvad så, hvem er det, der holder øje med valutaen? Og det skal I jo selv gøre. Der er et sted i SuperOffice, hvor man lægger valutaen, altså omregningskursen ind. Og den skal I selv vedligeholde, og det er det, som salgene tager udgangspunkt i. Så der er det ikke specielt dynamisk. Så det bliver sådan et best guess, når den omregner. Altså, medmindre man sidder og opdaterer valutaerne hver dag, og det tror jeg ikke, der er nogen, der gør. Men i hvert fald, så kan dashboardet nu tage højde for, hvis I arbejder med valutaer i jeres SuperOffice. Så kan man styre her og sige, mine dashboards... Kan du høre mig? Ja, det kan godt. Var der nogen, der havde et spørgsmål? Jeg egentlig tænkte mig, at vi tog spørgsmålene bagefter i chatten. Nå, altså lidt med lyden i dag. Jeg håber ikke, at det generer jer for meget. Beklager. Her i det felt, der hedder efter, der kan jeg bestemme, der har jeg bestemt, at det skal sorteres efter fase. Men jeg kunne også have valgt salgstype eller ejer eller noget, men her er den sat op til at vise efter fase. Så jeg ser min pipeline i de forskellige faser. Så den er jeg egentlig ret glad for. Så den lader jeg blive ved det. Jeg kan også sige, at jeg gerne vil inden for hver fase, vil jeg gerne gruppere eller stable. Det kan jeg lige vende tilbage til også. Jeg tror, vi lader den blive det her. Så hopper jeg ned i det, der hedder formatering. Og der kan jeg for eksempel putte en titel på, så det kan være stald i forhold til faser, skriver jeg. Så se, hvordan der kommer en titel op på min rode. Og så kan jeg også lave etiketter ude i siderne. Så her kunne jeg for eksempel skrive den nederste, den viser faser, og y-aksen, den viser jo beløb i danske kroner, sådan der. Mm. Og så kan jeg bestemme, hvor jeg vil have, nu kom de på herude, mine etiketter, og så kan jeg også bestemme, hvor jeg vil have min beskrivelses, altså de her, om jeg vil have dem nedenunder, om jeg vil have dem til venstre eller højre. Så det sætter I også, som det giver mening for jer. Og så er der, hvad skal etiketterne herinde vise? Skal det være tal? Skal det være procent? Eller tal og procent? Så afhængig af, hvad det er for et dashboard, I er ved at bygge op, så giver de her mere eller mindre mening. Og så det sidste, det er de her sådan, faser hernede af, hvordan skal de sorteres? Der kan man vælge imellem værdi, så den fase, man har flest tal i, den kommer enten til først eller til sidst. Men lige i forhold til en pipeline giver det jo ikke sådan specielt god mening. Der vil man hellere have dem i den salgsprocesstruktur, man nu har lavet. Og der vælger man så den, der hedder rangering. Men man kan også sortere efter etiket. Det var, hvis man ville have tingene stående i datoorden eller i alfabetisk orden. Så kunne man, for det kunne for eksempel være A-kunder, B-kunder, C-kunder. Så kunne man sige, sortere efter etiketten, så ville A komme før B og C selvfølgelig. Men jeg går med den, der hedder rangering, og så var der sikkert en kvik en, der tænker, har hun lige liggende i den sidste fase? Nej, jeg har været en tjuskefrøns, og jeg har simpelthen ikke sorteret mine faser ordentligt inde i administratormodulet. Det er jo derinde, hvor man laver sin liste med faser. Det er den rækkefølge, altså den rækkefølge, som faserne står i, det er den rækkefølge, der bliver vist her. Så hvis man tjusker ind i administratoren, så bliver det også lidt tjusket herud. Men lige nu får den altså lov at ligge. Ellers så kan I se, at de ligger i mødefasen, tilbud, andre møder, opfølging osv. Mm. Så det her er et dashboard. Nu har jeg gået felterne igennem, men i virkeligheden var det sat op for mig, så jeg kunne bare bruge det, som det var. Og den her rode, den deler jeg jo via dashboardet med min kollega Michael. Lad mig prøve at starte med en tom rode i stedet for. Nu tror jeg lige at gøre den her en lille smule mindre. Sådan, det må være plads nok. Så ja. Jeg tager en tom rode. Det hedder en tom salgsrode, fordi jeg er inde i salg. Så jeg tager en af dem. Og igen, så kan jeg bare tage den og så klikke ud. Og da roden jo ikke ved, hvad det er, jeg gerne vil vise, så starter den med at være forholdsvis lille. Men lad os klikke ind i den og selv sætte noget op. Nu skal jeg selv definere mit datasæt og mit layout, så derfor så starter den bare med nogle søgekriterier og forsøger lidt at hjælpe mig på vej. Jeg tror, jeg vil egentlig starte med først lige at give min nye rode et navn, og jeg tror, jeg gerne vil vise åbne salg i forhold til forbrug. Jeg havde jo et brugerdefineret felt, der hed forbrug, og det vil jeg gerne vise, hvor mange salg har jeg inden for det.
Så jeg giver den først et navn, og så skal jeg sætte mine søgekriterier op. Og for at få lige præcis det resultat frem, jeg gerne vil have, så skal jeg definere her. Og salgsnavnet er jeg ligeglad med, og jeg er også ligeglad med, hvad firmaet hedder. Men det skulle jo være åbne salg, så statusen på salget skal være åben. Jeg er ligeglad med fasen, de skal bare være åbne. Og salgsdatoen, den kunne jeg godt tænke mig lå i det her kvartal. Så jeg siger det her kvartal, altså salgsdato i dette kvartal. Og jeg er ligeglad med, om salget, det må ikke være udført, det er i hvert fald ikke vigtigt. Og ejeren, det skal være, jeg vil faktisk ikke kun have, det er ikke kun for mig selv, det er for hele min ejergruppe, altså hele salgsteamet. Så jeg klikker på ejergruppe, og så tager den min gruppe, som er lige med salg. Jeg kunne også sige mine grupper, eller er en af, så kan I se, hvordan man kan vælge de forskellige brugergrupper. Så lige nu er jeg ved at lave et dashboard, der skal vise alle vores åbne salg, men ikke i forhold til omsætning, men i forhold til en volumen eller et forventet forbrug, de her salg, så vi genererer hos os. Så nu har jeg sat mine søgekriterier op, og nu skal jeg lave mit layout. Så jeg hopper videre til den, der hedder layout, og igen starter den jo bare med en tom visning. Den starter med det, der hedder stort nummer. Men det skal jeg ikke bruge. Jeg vil gerne have et, nu kunne være lidt kedeligt, ligesom før jeg kunne tage den her sådan, kolonnediagram igen. Og jeg vil gerne se en total forbrug, men jeg vil gerne se det på det felt, der hedder forbrug i stedet for. Og jeg er egentlig ligeglad med valuta, fordi jeg skal ikke se noget i kroner og øre. Jeg skal se noget helt andet. Sådan der. Og så vil jeg gerne se det i forhold til, måske ikke salgstype, men se det i forhold til, hvad der er, jeg sælger. Altså, undskyld, jeg sagde fase. Ikke i forhold til fase, men i forhold til salgstype. Altså, er det mere salg til kunder? Er det ny salg osv.? Hvor meget forbrug sælger jeg så med der? Så giver jeg en etiket. Sådan. Og forbrug. Sådan her. Og hvis jeg vil se det i forhold til sælger eller noget, så kunne jeg have sagt grupper efter eller stabel efter. Så det kunne jeg lige prøve at gøre. Så skal vi se her. Så jeg vil gerne se de her salg, vil jeg gerne se i forhold til, hvilke kundetyper det er, jeg sælger dem til. Så kan I se her. Så nu splittede den det lidt op, så nu begynder jeg at tage stabel efter eller grupper efter. Og så kombinerer jeg både noget fra mit firmakort og noget fra salget. Så her fortæller den mig så, at til eksisterende kunder, der er jeg ved at sælge 400 i forbrug, og det er til en B-kunde. Så er der noget til en A-kunde, og herover er der salg til lidt forskellige her inden for til nye kunder. Så det er en måde ligesom at gruppere og stable, hvis det giver mening, og hvis ikke det gør, så kan man sige ingen. Og man har også mulighed for at sammenligne med en periode. Det kan være, at man kan sige, at jeg vil gerne sammenligne med dette kvartal sidste år. Nu har jeg jo valgt at se for et helt kvartal, og derfor så kan jeg sammenligne med et kvartal sidste år. Jeg kan ikke sammenligne med en uge sidste år eller et år sidste år. Så får jeg en sammenligningsperiode, der matcher til den periode, jeg har valgt. Nu er det som sagt en demo. Så der er det her med datakvaliteten, der er ikke så meget og der er ikke så meget at vise i min demo, men det er bare for at vise, at der er nogle forskellige valgmuligheder. Så nu vil jeg gerne gemme det her den her rode, så jeg siger gem. Og så står den lige og snurrer, og det her vindue skal selvfølgelig helt klart være lidt større. Sådan her. En sidste ting, jeg lige vil vise jer i forhold til de her sådan, dashboards, det er bare et dashboard fra noget, som kan vise noget andet end salg. Så jeg hopper ind i den, der hedder opfølgninger i stedet for. Og der vil jeg gerne lave måske en tom rode start fra bunden af. Så jeg trækker den herned. Kan I se, hvordan jeg kan flytte lidt rundt? Jeg trækker den herned, jeg vil gerne have den nedunder. Og jeg går ind og siger rediger. Og så sætter jeg mit dataset og mit layout. Og der bliver tid til spørgsmål lige om lidt, så jeg tager den lige lidt hurtigt her. Jeg vil gerne have
væk med de her søgekriterier her. Jeg vil gerne have, at typen, jeg vil gerne lave et dashboard, der viser, hvor mange salgsaktiviteter, jeg har haft. Og det kunne jo være for eksempel de seneste par uger, og måske hvad jeg har planlagt de næste uger. En salgs- eller en kundeaktivitet, det kunne i min superoffice være et førstegangsmøde, et kundemøde, et statusmøde, og så kunne det måske være en kundeopgave også, jeg har været ude at hjælpe. Så de her mødetyper vil jeg gerne. Og så vil jeg gerne vælge, at det skal være denne, forrige og den kommende uge. Så kan jeg både se lidt, hvor travlt har jeg haft, og jeg kan også se, hvor meget har jeg planlagt i fremtiden. Så jeg vælger det her som mit datasæt, altså mine aktiviteter af den her specifikke type, sidste uge, denne uge og den kommende uge. Og i layoutet, der tror jeg, at jeg napper et linjediagram, fordi jeg vil egentlig gerne sammenligne med noget. Og så vil jeg gerne vise et antal, så vil jeg ikke bare vise et beløb, jeg vil gerne vise et antal. Og jeg vil gerne vise i forhold til antal af opfølgninger, så det tager jeg på. Hvis man bruger antal her, så er det vigtigt, at man vælger opfølgnings-ID, fordi det er et unikt, så hvis den skal tælle, hvor mange aktiviteter af den type, og den skal tælle en af hver, så skal man vælge den, der hedder opfølgnings-ID. Og så vil jeg gerne se det på i forhold til en, skal lige klikke og gøre det rigtigt, så jeg har linje, jeg har antal, jeg har opfølgning, og så har jeg efter, jeg gerne vil gøre det for en dato. Sådan her. Og jeg vil gerne se en dag ad gangen. Og jeg har fået at vide af min chef, at jeg skal holde cirka 5 kundemøder, eller lave 5 kundeaktiviteter om dagen. Så jeg sætter sådan en sammenligningsværdi ind. Sådan her. Jeg kan godt se, hvis jeg skal vise jer noget, der bare giver en lille smule mening, så skal jeg vist lige over og udvide lidt herovre i mit dataset. Så jeg tager også lige telefon ind og telefon ud. De tæller også med, og så tager jeg den, der hedder salgsaktivitet. Sådan. Og så hopper jeg lige tilbage, så håber jeg, at der er en lille smule mere at vise. Ja, nu begynder det at hjælpe på det. Sådan her, så sker der noget her. Så her har jeg en visning, der siger, hvor mange aktiviteter har jeg haft og har jeg planlagt. Og i forhold til de 5, som er den gule, jeg skal. Jeg synes, der er noget med datorækkefølgen, så derfor så vil jeg gerne have den til at rangere efter etiketten. Eller hvad skal man sige, sortere efter etiketten. Sådan der. Nu ligger de i datoen. Så der kan man se, at der har været i hvert fald en periode, hvor jeg havde lidt mere travlt, og så lidt mindre nogle af de andre dage. Så det er et eksempel på, hvordan man kan bruge nogle værdier fra SuperOffice af, altså lave datasæt, der henter nogle aktiviteter ind, og så kan man sammenholde det med en fast værdi hele vejen hen. Det er ikke det samme som at lave et budget, men det, man kan i hvert fald her se, når jeg det, der bliver forventet af mig. Og igen her kan jeg jo give de forskellige akser, jeg kan give nogle etiketter, både den, der bliver sorteret efter osv. Så nu prøver jeg lige at se igen. Og sådan her. Så skulle jeg lige sørge for også, at jeg kunne selvfølgelig gå ind og ændre navnet. Så det kunne jeg gå ind og gøre også. Men nu er jeg færdig med det her, for nu har jeg vist jer nogle forskellige eksempler på, hvad man kan ved at bruge enten de tomme ruder eller nogle foruddefinerede ruder, hvor vi har forsøgt at vise herude, hvad det er for et slags layout, der er. Og der er altså som sagt ruder inden for alle vores forskellige områder i SuperOffice. Så nu er jeg færdig, så jeg klikker på færdig. Og sådan kommer den færdige visning til at se ud, når man er helt ude af redigeringsmode og ser på det færdige dashboards. Og den her layout var jo den mørke. Hvis jeg for eksempel hellere vil bruge den lyse, så kan I se, så ser den sådan her ud. Og der er også en, der hedder rolig, som ikke er helt lige så farverig, så det er også en mulighed. Og altså som sagt, hvis jeg synes, det her dashboard var ret fedt, men nu vil jeg gerne kopiere det, så bruger jeg den, der hedder dupliker, og så tager den en kopi præcis med ind til, med præcis de samme ruder, og kopierer over, og så kan man arbejde videre i det, og dele det med nogle andre medarbejdere. Og hvis man tænker, ej, ved du hvad, det var bare for sjovt det her, jeg sletter det igen, så har man selvfølgelig også mulighed for at slette det, og så gør man det på den her måde her. Så det var lidt om dashboards. Nogle af de forskellige søgekriterier, men især de her layout-muligheder,
Og nu skal jeg bare lige sidde og finde på noget, jeg kunne vise jer. Men når man sidder og har et konkret behov, så giver det rigtig god mening. Og der er virkelig mange muligheder for at sætte op og gruppere efter stabe, efter sammenligne med en værdi osv. Så det er noget med at sidde og lege lidt med det. Og ja, det er blevet mere avanceret, men det skal der altså til, for at man kan lave nogle rigtig fede dashboards. Og jeg kan se, at jeg har nogle eksempler på nogle dashboards, jeg har lavet her. Både med aktiviteter og med sager osv. Men jeg tror, jeg vil prøve at åbne op for Marianne. Og så høre, om der skulle være dukket nogle spørgsmål op i chatten, der lige er behov for at klare, inden vi holder lidt pause. Ja, jeg går lyden fint igennem. Nu har vi jo haft lidt udfordringer med lyd, så Susan, kan du høre mig? Det kan jeg i hvert fald. Det er jo godt. Der er faktisk ikke rigtig kommet nogen spørgsmål ind, så jeg tror simpelthen, du har været grundig i din gennemgang, og at det har været fuldstændig forståeligt med det hele. Men det er da dejligt at høre så. Vi må håbe, at det ikke skyldes, at folk ikke har kunne høre, hvad jeg sagde, fordi den har straks været værre så. Ja, jeg vil sige, det gik super godt igennem med din lyd nu her, hvor du lavede live-demoen. Det var værst i PowerPoint-perioden, så okay. Jeg kan også se, at folk de skriver også, at der har været super fin lyd i demoen, så det har været godt. Det er godt at høre. Jamen, der er et lille spørgsmål, der lige nu tikker det ind, for nu får vi jo åbnet lidt op, så nu begynder de at tikke ind. Kan man printe et dashboard, Susan, er der blevet der spurgt om? Det var da et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes ikke, jeg har set en udprintning. Jeg tror, man kan printe en rude. Lad mig lige prøve at se. Her er der i hvert fald ikke noget, der hedder print. Og hvis jeg dobbeltklikker eller gør noget her, der får jeg heller ikke nogen muligheder. Men jeg skal lige prøve at se, hvis jeg nu går ind i en af ruderne. Hvis jeg siger... Jeg skal lige prøve at se, om jeg har noget. Nej, det kan man ikke herindefra. Men jeg vil sige, nu er jeg slet ikke kommet omkring udvalg, fordi nu er jeg ved at sige gamle dage, det lyder som om jeg er 100 år, men før i tiden med de gamle dashboards, der var det jo sådan, at for at lave et egendefineret dashboard, så skulle man starte med at lave et udvalg. Og så var det det udvalg, man brugte op i sit dashboard. Og derfor så hopper jeg lige over i udvalg. Jeg tager bare lige det her udvalg her, der hedder... Jeg har et udvalg med kunder, der har deltaget i et event hos os. Så her ligger der et udvalg. Og heroverfra, der kan jeg så sige, at det her udvalg, det gad jeg bare rigtig godt blive til et dashboard. Så når man står i udvalget her, så kan man klikke under den, der hedder diagram. Og så får man altså adgang til lidt det samme. Hvis jeg for eksempel siger, at jeg vil godt se dem, der har deltaget i et event, hvordan fordeler de sig i forhold til, om det er A, B eller C kunder. Jeg prøver at tage den her. Så kan I se her, at nu har den så taget den her lagkage ind, og der har jeg mulighed for at gå ned og sige rediger. Og så kan jeg ændre layoutet herinde, og det kan jeg, fordi jeg er dashboard-administrator. Så går jeg ind og siger, at jeg måske bare se... I stedet for en lagkage, så vil jeg se den som sådan en, jeg ved ikke, en citronmåne eller hvad de hedder. Sådan der. Vupti. Det giver god mening for mig, så den vil jeg gerne gemme. Og herover, der kan man i hvert fald både downloade og udskrive osv. Så nu er jeg over på et udvalg, hvor jeg har lavet en søgning og et udvalg. Og det udvalg vil jeg vise som et dashboard ude, og herfra kan jeg få lov at printe. Men jeg kan altså ikke få lov at printe mit store dashboard-vindue ud derovre. Det man så kan sige, det er, hvis man nu synes, den her flotte halve citronmåne her, den vil gøre sig godt over i et af sine dashboard, så har man faktisk mulighed for, hvis jeg lige hopper tilbage til dashboard og siger, men inden på mit kundeoverblik, der kunne jeg faktisk godt lige tænke mig at se det her med dem, der har deltaget på messer. Så kan man åbne sit dashboard op og sige, at man gerne vil tilføje en rode. Og så herover under, nu skal lige se, om jeg er her. Så kan I se det udvalg, jeg lige har lavet, der hedder firmaer, der har deltaget i en messe. Det lavede jeg jo om til et dashboard, og det dashboard kan jeg nu få lov at trække ind. Jeg kunne godt tænke mig, at det skulle sidde lige der. Hvad vi har. Så jeg brugte et udvalg. Fra udvalget lavede jeg et diagram eller et dashboard.
Og nu stod jeg så over i min dashboardmenu og sagde, hey, det udvalg, det gad jeg faktisk rigtig godt lige at flytte over, så jeg har det sådan permanent over i min dashboardvisning. Og det, der sådan sker nede i motorrummet, det er, at SuperOffice har kopieret dit udvalg og det dashboard, du havde sat op derover, eller det diagram, du havde valgt, så har den taget en kopi af det og lagt derover. Og det betyder, at hvis man retter i udvalget efterfølgende, så har det ikke betydning for det, man sidder og kigger på her. Så lige pludselig har man altså taget en kopi af det. Så nu har man sit oprindelige udvalg med det diagram, man kan lege med videre over i udvalgsmenuen. Og så har man nu låst en rode fast herinde. Ja, jeg tror, der var i hvert fald en, der rakte hånden op. Ja, det var rigtig fint det der, Susan. Der er sådan set kommet ind også i forhold til, hvornår version 10 kommer ud til vores kunder. Og det er jo for online-kunderne, kan vi jo sige, at det er jo i den her uge, at vi ruller ud. Så vi forventer, hvis alt det går efter planen, at vi får afsluttet udrulningen af det, som Susan lige har vist i den her uge i hvert fald. Jeg synes, jeg hørte noget om, Marianne, at der kunne være nogen, der først kom på i næste uge. Ja, de har rykket lidt rundt på de her waves, så vi tager dem jo for, at vi netop ikke skal påvirke jeres drift derude for meget. Så tager vi dem jo sådan i små puljer, så der kan være nogen, der er blevet rykket lidt ind i næste uge. Så jeg vil sige, det er så tæt på, som det kan være, så I kan bare begynde at glæde jer. Det er i hvert fald inden for en uges tid, at I vil se det her. Og der er også nogen, der allerede har fået det, for jeg blev ringet op af en i går, der havde et spørgsmål til de avancerede dashboards, som allerede var rigtig godt i gang med at lege med det. Så nogen har det allerede, og nogen får det meget snart. Ja, lige præcis. Men det sidste, du lavede, Susan, til det sidste, du lavede der i forhold til udvalg, så er der lige dumpet spørgsmål ind, for vi lige får understreget fuldstændig skarpt, hvad det er, du gør, når du har lavet et udvalg og så lavet en kopi og smidt ind her. Fordi det er så et statisk udvalg, du faktisk smider ind. Det er ikke dynamisk. Er det ikke korrekt? Ja. Den, som du viser der, det er lige det, som de har behov for at få understreget. Okay, fint nok. Er det statisk, eller er det dynamisk? Det er det, som udvalget var, da jeg kopierede det. Så hvis jeg hopper over her, så skal I se mit udvalg, som hedder firmaer, der har deltaget, der har jeg sat nogle søgekriterier op, fordi det er et dynamisk udvalg. Så de her søgekriterier her, det er det, der ligger til grund for det resultat, altså den liste med firmaer, jeg sidder og kigger på her. Yeah. Og så går jeg under diagram, og så laver jeg det om til et diagram, så det bliver mere visuelt. Og så er det her, jeg sidder og tænker, åh, det gad jeg faktisk godt også at kunne have op i mit dashboard. Og i stedet for, at jeg så skal hoppe op og lave en helt ny rode, og sætte præcis de samme søgekriterier op, så er det, jeg kan hoppe op i dashboardet, og så kan jeg tilføje det. Og det, der sker, når jeg går ind her og siger, at jeg gerne vil tilføje en rode. Nu kan jeg lige starte med at fjerne den her, sådan her. Så er den væk igen. Det, der sker, det er, at nu var det jo et udvalg, der viste nogle firmaer, der har deltaget på en messe. Så jeg skal altså ind under den, der hedder firmaruder. Og så klikker jeg på den, der hedder udvalg. Og under den menu her, der hedder udvalg, der viser den alle de udvalg, hvor jeg har været inde og definere, hvordan et eventuelt diagram, altså en rode, skulle se ud, hvis jeg vil have den mere visuel. Og så sker der det, at når jeg klikker her og siger, den her fine udvalg, jeg har lavet op til sådan en halv citronmåne der, den vil jeg godt have over og ligge her permanent i mit dashboard view her. Så tager den en kopi, og den tager både en kopi af mine søgekriterier, altså og laver det til et datasæt. Og det kan den jo, fordi mit udvalg var et dynamisk udvalg. Så derfor så kan den nemt kopiere søgekriterierne og så genbruge dem som datasættet her. Og så kopierer den også den visning, jeg havde valgt. Så det, man har nu, det er, at man har stadig sit gamle udvalg liggende over under udvalg med den diagramvisning, der er her. Og så har jeg taget en kopi og omdannet det til et datasæt, så jeg kan få det op og ligge som en rode, og så jeg kan få det vist med den her halvcirkel her. Så det er ikke statisk, det er faktisk spillevende, men det, man skal huske, det er jo så, at hvis man retter i udvalget, inde i udvalgsmenuen, så slår det ikke igennem her.
på dashboardfladen, fordi det er en kopi, der er taget, så nu lever den sit eget liv. Så nu kan jeg gå ind og sætte kriterierne herinde og så sige, jamen, jeg vil godt ændre datasættet, så jeg vil godt ændre det til, at jeg også vil have dem, der har deltaget til en marketingkampagne. Og når jeg så ændrer her, så ændrer jeg i den rode, jeg har i mit dashboard, men ikke over i mit udvalg, fordi de to ting er nu blevet adskilt. Ja, så man kan sige, at det, der jo er forskellen i det nye her i forhold til den gamle, det er, at man faktisk sidder og retter datasættene direkte herinde på selve dashboardet, hvor man før i tiden gik tilbage til sit udvalg, hvis man har lavet et dashboard på baggrund af det, og så rettede kriterierne. Så det er lige den forskel, I skal være opmærksom på derude. Lige præcis. Så er der også nogen, der allerede er så hurtige, så når du viser noget, så er de gået ind for at se, om de kan tingene. Og der er der jo så også nogen, som faktisk slet ikke kan se den her mulighed med udvalg over i dashboardene. Det kan skyldes, at man ikke har været over i sit udvalg og lave det op til et dashboard. Så man skal, når man har et udvalg her, og man siger for eksempel, jeg kan tage den her alle åbne salg. Så når jeg hopper ind i diagramfanen her, og I kan se, nu står jeg på et udvalg, der hedder alle åbne salg, og så hopper jeg ind i diagramfanen. Jeg har ikke valgt et diagram endnu, så jeg har ikke sagt til SuperOffice, at det her udvalg vil jeg vise på den her måde. Så de to ting skal man ind og lave først, og når man så har besluttet sig for, hvad det er for et diagram, man gerne vil se, I kan se, hvis jeg for eksempel lige vælger, nu skal det jo helst være noget, der passer, jeg tager lige den her for eksempel, så vælger jeg, at det skal være et søjlediagram, og så låser den det, nu kan jeg gå ind og redigere det også, og når jeg ligesom har gjort det, og lavet mit diagram, som jeg gerne vil have det, så låser den sig fast, jeg tager lige noget andet her, jeg kan lige skrive her, så skal I bare se. Kan du også ændre på tekster der, ikke også, Susan? Ligesom jeg kan ændre det hele. Yes. Og nu skal I se, mit udvalg, der hedder alle åbne salg, er nu låst fast på et specifikt diagram. Og det er det, der skal til. Man skal have valgt et diagram, man vil vise det her udvalg i. Og nu bliver det tilgængeligt herovre under dashboard. Så hvis jeg hopper tilbage her og går ind og siger, at jeg vil tilføje en rode, og så hopper jeg ind under den, der hedder salg, så kan I se, nu ligger den herinde, fordi jeg har været inde og definere sig, at det er det udvalg, vi skal vise det diagram, og nu får jeg så mulighed for at trække det op. Så det er ikke nok bare at have et udvalg, man skal gå ind og definere, hvordan skal diagrammet så se ud, inden man hiver det ind i sit dashboard. Super godt. Tak, Susan. Og det var, jamen, jeg tror, det var dem, der lige var nu, i hvert fald. Det var godt. Jeg tænker, der lige er behov for lidt pause. På mit ur er den 10.37, så hvis vi mødes igen her 10.45, jeg ved godt, det er kun en kort tid, men vi har stadig meget, vi gerne vil vise, så jeg håber, det er helt i orden. Så der er pause ind til 10.45, og så fortsætter vi der. Så blev klokken i hvert fald 10.45 på mit ur. Jeg skal lige være sikker på, at jeg får skrevet lyden til. Det har jeg. Sådan. Det håber jeg i hvert fald. Jeg håber, vi den holder sig god resten af seancen her. Men det var jo det var vores dashboard. Og det, vi skal kigge på nu, er et andet spændende emne, som vi har glædet os rigtig, rigtig meget til at præsentere for jer. En anden ny funktion, der vi ruller ud i tieren, det er det, vi kalder Configurable Screens, eller på dansk har vi valgt at kalde den skærmdesigner. Indtil nu har det været begrænset, hvad der har været af muligheder for at definere, hvad man gerne vil vise på firmakortet. Men med skærmdesigneren, der kommer I til helt selv at kunne bestemme, hvordan jeres firmakort og jeres personkort skal se ud. Og det samme gælder for mere siderne, og I kan lave ekstra faner. Og så sidder der sikkert nogen og tænker, hvad så med salg og projekter? Og til det kan jeg sige, det kommer. Men de starter med, at skærmdesigneren kan bruges til firma- og personkortet. Og det betyder, at I kommer til at spare tid, fordi vi fjerner støj fra skærmen, eller I selv kan fjerne støj fra skærmen, altså felter, I ikke bruger osv., og så kan I fokusere på det, at der er vigtigt for jer.
Så det er egentlig det, det har handlet om i forhold til skærmdesigneren, det er, at forskellige virksomheder har forskellige behov, og faktisk en virksomhed kan forskellige teams have forskellige behov for, hvad de har brug for at se. Og det er egentlig det, vi har taget udgangspunkt i med den nye skærmdesigner. Så vi har givet jer flere muligheder for at konfigurere jeres brugerflader, så det passer til jeres specifikke behov. I kan skjule felter, og I kan have forskellige layouts til forskellige brugergrupper. Så hvis man har nogle servicefolk siddende, som er fuldstændig ligeglade med, hvad rabatsatsen er, og betalingsbetingelserne, eller hvad det nu måtte være, så fjern de informationer, og så ryk serviceinformationerne frem i stedet for. Og dermed altså netop fjerne informationsstøj. Og jeg selv er i hvert fald meget, meget glad for de nye ændringer her, fordi der er der et felt, som jeg bare har drømt om at sparke, den hvor peberet gror, og det er jo faktisk-feltet, det er jo nærmest sådan en, der har været lidt en stående joke de sidste par år her med at der var et faktisk-felt, man ikke kunne fjerne, og det er jo meget få kunder, jeg kender, der bruger faktisk-feltet stadigvæk. Så, men inden jeg viser, hvad den nye skærmdesigner kan, så skal vi lige snakke lidt om de eksisterende felter. Vi ruller skærmdesigneren ud, ikke sammen med 10'eren. Det er en version 10 nyhed, men vi holder den lidt tilbage. Så først får I rullet version 10 ud med de nye dashboards og nogle forskellige forbedringer osv., som jeg også vender tilbage til. Men skærmdesigneren, den kommer ikke endnu. Og når det så er sagt, så ruller vi den ud i løbet af november. Og igen bliver det noget, vi gør i bølger. Eller i wave, som vi kalder det, så det er ikke alle, der får den på samme tid. Vi tager lidt af gangen. Og det gør vi for lige at gøre os nogle erfaringer også. Vi har selvfølgelig selv taget den i brug og har testet den rigtig godt, men vi tager lidt af gangen, så vi og vores kunder er klar til det. Så når I nu får 10, så er det ikke sikkert, at I kan gå i gang med skærmdesigneren med det samme, for så er den ikke lagt på endnu, men den kommer altså i løbet af november. Og det leder mig så helt til, at vi skal snakke lidt om de her eksisterende felter i Moderna. Fordi de eksisterende brugerdefinerede felter, I har, altså ikke standard superoffice-felterne som kategorier, branche og salgstype osv., men de brugerdefinerede felter, I må have lavet, som lige nu befinder sig omme på mere-siden, de vil stadig være at finde omme på mere-siden. Og de vil være placeret i to kolonner, og i den rækkefølge eller rangorden, som de er står i inde i jeres administratormodul. Så derinde, hvor I er vant til at lave brugerdefinerede felter, der har felterne en rækkefølge, og det er den rækkefølge, de vil blive vist i. Jeg kommer og viser jer et eksempel af, hvordan det kunne komme til at se ud hos jer. Så I har stadig jeres felter. Der er ikke noget, der forsvinder, men det kan se en smule anderledes ud, når I åbner op og kigger på det. Især hvis man selv har brugt det her med at sætte felterne i forhold til koordinater på X- og Y-aksen og med mellemrum og alt sådan noget. Så man måske opleve, at det ser lidt anderledes ud, og det skal brugerne også lige vende sig til. Men alt er der stadigvæk. Der sker også det, at de felter, som vi normalt kun har haft over i vores servicemodul, det kan være nogle felter, der handler lidt mere om service, dem har vi altså valgt at tage med over i CRM-brugerfladen, så man har begge typer af felter tilgængelige. Og det kan måske også forvirre nogen, at der dukker nogle felter op, man ikke er vant til at kigge på, fordi man måske sidder med salg, og man aldrig er over i servicebrugerfladen. Så det kan også være, at det lige kræver lidt introduktion. Det vi har gjort for at hjælpe jer på vej, det layout, der vil være, når nu version 10 og skærmdesigneren bliver rullet ud, hvor tingene vil stå i to kolonner i den her rækkefølge. Det vil være standard, og der behøver I ikke at gøre noget. I vil bare observere, at tingene måske har flyttet sig lidt inde på mere siden, men I behøver ikke at gøre andet. Og I vil også stadig have jeres mere sidefelt, eller jeres forsidefelt, hvis I har nogle felter, I viser ud på forsiden, man kan vise op til 3, så vil de stadig være derude, som de plejer. Så alt er godt. Så enten kan I beholde det layout, eller også så kan I bruge skærmdesigneren til at ændre layoutet. Og hvis man gerne vil det, så skal man have en systemlicens, eller det vi kalder en site-licens, der hedder Developer Tools. Og det er altså en forudsætning for at kunne lege med den her nye skærmdesigner, der kommer. Og Developer Tools,
Det er altså en udvidet værktøjskasse, hvor man kan begynde at lave ændringer, altså flytte felter, slette felter, lave nye faner osv. Det er den, jeg kommer til at vise jer, hvordan det virker. Altså for at have den her skærmdesigner, så skal man have developer tools. Og vi vil gerne hjælpe jer med at lave en flot mere side og få styr på jeres felter. Så derfor så låner vi jer en skærmdesigner, eller vi låner jer skærmdesigneren og developer tools indtil 31.12. Så I får alle sammen adgang til at bruge den her skærmdesigner, som ellers normalt koster penge. Så I kan, hvis I tænker, ej, de her felter, de står helt forfærdeligt, jeg vil gerne lige have sat det lidt pænt op igen, sådan en gang for alle, så kan I gøre det, fordi vi låner jer skærmdesigneren indtil 31.12. Og I skulle gerne, eller administratoren hos jer skulle gerne have fået et skriv om, I har developer tools i forvejen, eller om I får lov at låne den. Og jeg har lige indsat et eksempel på, hvordan den mail kunne se ud, tror jeg kalder det et brev. Mange af vores kunder har nemlig developer tools i forvejen. Før i tiden hed det Expander Services, og der gemte developer tools sig inde under det navn. Så de af jer, der for eksempel har scripts i jeres SuperOffice eller andre tilpasninger, for eksempel integrerer med andre systemer via jeres API eller noget. I har med stor sandsynlighed allerede developer tools. Men det vil sige, hvis I er i tvivl, og I har det permanent eller ej, og I ikke har fået den her mail, så tag fat i jeres faste SuperOffice kontaktperson, og så kan de hjælpe jer. Men i hvert fald, så har alle får adgang til skærmdesigneren via developer tools, fordi vi låner det til jer. Efter 31.12, så fjerner vi den igen. Så I skal have sat jeres skærm pænt op, hvis I gerne vil bruge developer tools, så skal I have gjort det inden 31.12. Så fjerner vi den nemlig igen, og så er skærmen ligesom låst. Og når det så er sagt, så er det jo ikke sådan, at man ikke kan lave nye brugerdefinerede felter. Men så, når man så laver et nyt felt, så lander den bare om på virsiden, der hvor der er den næste ledige plads. Så vil man kunne forblive og arbejde og lave nye faner osv., så skal man altså beholde sin developer tools. Så det var sådan lidt praktisk kedeligt licenssnak, men tag fat i jeres kontaktperson, hvis I har flere spørgsmål end det, jeg lige har forsøgt at afklare her. Jeg synes, vi skal kigge på, hvad er det developer tools kan. Så derfor så synes jeg, vi skal hoppe over i demo med det samme. Så jeg lukker lige den her ned igen. Sådan der. Yes. Og developer tools, det foregår alt sammen over i administratormodulet, indtil man er færdig og har lavet en fed ny skærm, og så kan man se det over på brugerfladen. Men inden jeg hopper ind i administratormodulet, så vil jeg vise jer noget. Fordi selvom I ikke bruger den nye skærmdesigner-funktion, så er der nogle små ændringer, som vi har tilladt os at pushe ud, uanset om man bruger skærmdesign eller ej. Og det har vi gjort for at optimere brugen af SuperOffice. Så nu gør jeg lige sådan her. For det første så introducerer vi en scrollbar herud til højre. Så hvis man af en eller anden årsag er nødt til at trække det nederste panel så højt op, at man næsten ikke kan se, hvad der står op på den øverste halvdel af kortet, så har man nu fået en scrollbar, så man kan scrolle. Det var der ikke før. Så har vi også gjort det, at vi har gjort adressefelterne mindre. Det vil sige, at vi har simpelthen, før der stod adressefeltet, det stod på to linjer. Jeg ved godt, der også er to linjer her, men postadressen stod, så man havde vejnavnet i den øverste linje, og så med postnummer og by i linjen nedenunder. Og nu har vi lagt det hele sammen i én linje for at give lidt bedre plads. Jeg har ikke begyndt at bruge skærmdesigneren endnu, så I kan se, at faxfeltet er der stadig, men det er kun kort, det får lov at blive. Noget, som også er nyt, det er, at hvis vi hopper over her, så er der kommet nogle, skal se, hvor er det henne? Nå, det er over på kontaktpersonen. Jeg hopper lige ned på en kontaktperson. Vi tager Søren her. Sådan her. Noget, der er nyt her, det er, at vi har tilføjet et felt. Det er i for sig ikke et nyt felt. Det er et felt, som altid har været der, men man har haft kunne skjule, hvis man ville det. Men vi synes, det er mærkeligt, at man skulle ind i præferencer for at skjule det her felt, og så laver man resten af felterne over i skærmdesigner. Det gav vi ikke rigtig mening. Så nu har vi puttet det her felt på, og så bruger man skærmdesigneren, hvis man fjerner det. Akademisk titel bliver ofte brugt i Tyskland, hvor det er meget normalt, at man titulerer folk, eller bruger altså sådan noget som akademisk titel. Så derfor så er det et felt, der har eksisteret altid, og nu er det altså kommet frem her på personkortet.
Noget, som også er kommet frem, det er, at vi har taget nogle felter over for servicemodulet. Over i servicemodulet har man kunne vælge, hvilket sprog den her kontaktperson foretrækker og kommunikerer på. Fordi hvis han skrev en kundeservice-sag ind på engelsk, så vil man godt kunne tilbyde ham, at han også fik automatisk et svar på engelsk. Så der har man kunne vælge sprog, og man har kunne putte en serviceprioritet på, og man har kunne angive, hvem der var servicekontakt. Og de ting har vi altså nu flyttet over, så de også fremgår over på CRM-personkortet. Så hvis I undrer jer over, hvor de kommer fra, så er det over for servicemodulet. Og igen, begynder I at bruge skærmdesigneren, så kan I bare fjerne dem, hvis I synes, de irriterer rigtig meget. Men lad os prøve at kigge ind i, hvad det er, man kan i skærmdesigneren. Så jeg skal ind i indstillinger og vedligehold. Og så skal jeg have fat i min skærmdesigner, den ligger her. Jeg har stadig den menu, der hedder felter, og det er jo herinde i felter, at jeg opretter nye felter. Men I kan se, jeg er begyndt at bruge min skærmdesigner, jeg har leget med den. Så det her med den her ternede blok, og hver gang man skulle placere et felt, så skulle man kunne koordinaterne på X og Y-aksen. Det er væk. I det øjeblik, du begynder at tage din skærmdesigner i brug, så forsvinder den feature, og så er det skærmdesigneren, der dur, og der styrer. Så hvis I ikke vil bruge skærmdesigneren, så lad være at begynde at pille ved den, fordi så er det altså skærmdesigneren, der styrer det. Og hvis man bare vil lade det blive, som det hele tiden har været, så skal man ikke pille ved den. Men altså felter laver man stadig hernede i feltmenuen, hvor man kan tilføje felter. Og når jeg siger, at tingene bliver placeret i den rækkefølge, de ligger i, så er det den rækkefølge, der er her. Så I kan se mine felter, som vil være vist inde på mere siden, indtil jeg begynder at lave om via skærmdesigneren, de ligger i den rangering, feltet har her. Så hvis jeg for eksempel gerne vil have systeminfo op og ligge efter systemtype, så skal jeg ændre rangeringen her, og så vil det også komme til at slå igennem herover. Så det er den måde, man kan ikke tage et felt og trække, hvis ikke man bruger skærmdesigner. Så skal man bruge rækkefølgen herinde. Og de bliver jo fed, når man laver op på noget, så bliver de markeret med fed skrift, fordi så skal man lige huske at udgive ændringen, så den slår igennem. Men jeg vil gerne lege med den nye skærmdesigner, så lad os komme ind og kigge der. Så ind på den, der hedder skærmdesigner, og den ser sådan her ud. Og jeg tror faktisk lige nu legede jeg også med den i går, så jeg går lige ind og sletter, så den er helt tilbage fra. Og sådan her. Så, og... Kunne jeg godt lige have ryddet op, for så er den så helt. Fik jeg ikke gjort det her godt nok, skal vi så tage afsted for. Ja, sådan her vil det se ud hos jer, når I tager skærmdesigneren i brug første gang. Det her er jeres standard SuperOffice layout, og det kan man jo altid vende tilbage til, hvis man synes, man har lavet rod i den. Så det er helt som SuperOffice er født med. Men nu går jeg i gang med at rette i layoutet, og lige nu vil jeg gerne rette i det layout, som brugerne kigger på. Jeg har simpelthen nogle felter, jeg gerne vil af med, og noget, jeg gerne vil tilpasse. Så jeg hopper direkte ind i det standard layout, der er, og så siger jeg rediger layout. Og lige nu er vi jo på firmakortet. Så jeg siger rediger layout, og så får jeg det her vindue frem, og en masse fede ting, jeg kan. Så I kan se, det er sådan, som min firmakort ser ud lige nu, med de felter, der er lige nu. Og jeg vil egentlig gerne kigge ind, hvad jeg gerne vil starte med. Jeg vil selvfølgelig gerne starte med at fjerne mit faxfelt. Så jeg holder musen over faxfeltet, og så vælger jeg at slette den. Nu er den slettet, og det betyder, at brugerne, når jeg udgiver det her, ikke kan se feltet længere. Det er jo ikke ens betydende med, at jeg ikke godt kunne genskabe det, hvis jeg ville. Fordi herude til venstre, der har jeg under menuen, der hedder felter, der har jeg alle de firmafelter, der er og nogensinde har været i SuperOffice-databasen. De ligger i den her menu, inklusiv mine brugerdefinerede felter, som jeg lavede over under feltmenuen. Så jeg kan godt få tingene tilbage, hvis jeg bliver lidt for gavmild og får slettet lidt for meget. Men nu slettede jeg faktisk feltet. Det gider jeg ikke at kigge på mere. Og så har jeg også sådan et kodefelt, og jeg bruger det aldrig til noget. Og det er lidt træls, for det står bare fylder, og folk bliver i tvivl om, der skal være noget i det. Så det sletter jeg også væk med det. Så har jeg mit kundenummerfelt. Det her, der bare hedder nummer. Og det er et vigtigt felt for os i min virksomhed. Så det felt, det vil jeg faktisk gerne flytte op, så det er endnu mere tydeligt. Så jeg har mulighed for at flytte det op herop, så det står nærmest op sammen med firmanavnet.
Og når jeg flytter den herop, betyder det, at det her nummerfelt er synligt, uanset hvad for en af fanerne jeg er på. Og det er altså ret cool, at jeg altid kan have mit nummerfelt fremme. Det kunne være, at CVR-nummerfeltet også var et vigtigt felt. Så kan jeg også flytte det her op. Altså selvfølgelig, pas på, at man ikke smider alle felterne derop, så giver det jo ikke rigtig mening mere. Men man kan altså smide op til flere forskellige felter herop. Og hvis man fortryder, så kan man selvfølgelig bare trække det ned igen. Så skal jeg lige huske rækkefølgen. Sådan der. Så det er en måde at slette felter og ændre på rækkefølgen simpelthen ved at trække i dem. Og så gør brug af de her, den her previsning, der er heroppe, altså som er med alle steder. Man har også mulighed for at sige, at jeg vil gerne ikke kun nøjes med to kolonner, jeg vil da gerne have tre kolonner. Så kan man gå under den menu, der hedder kolonner, og så kan man tilføje og sige, at jeg vil gerne have tre kolonner. Upti, så kommer der en kolonne mere ind. Og så kan det være, at jeg over i den kolonne, der vil jeg gerne have for eksempel firmaets websted, og hvis de havde en firma-e-mailadresse, så vil jeg gerne have dem derovre. Så står de der. Hvis man kigger på en lille skærm, hvor der ikke er plads til tre kolonner, så vil kolonne 3 automatisk bare blive flyttet ned og blive vist hernede under. Hvis man ombestemmer sig og siger, at jeg vil kun have to kolonner, så spørger den, er du helt sikker? Og så flytter den tingene tilbage. Ikke tilbage, som de var, for det har den glemt. Den flytter tingene tilbage i kolonne 2, og så må jeg selv flytte tingene rundt, som jeg nu har lyst til. Sådan her. Jeg kan også fjerne. Det kan godt være, at jeg ikke vil fjerne hele feltet, men i for eksempel her, hvor der står Danmark, det er jo ret implicit, at jamen, det er jo et land. Men det kan, så derfor så kunne det måske give mening at fjerne bare etiketten. Og det kan jeg gøre ved at markere hele feltet, og så kommer der den her sådan, indstillinger for lige præcis det felt, jeg står på. Der kan jeg så sige, jamen, der vil jeg gerne skjule etiketten, den behøver ikke at stå, det er bare fyld. Og ligesom jeg også herop for eksempel på mit nummerfelt, der har jeg mulighed for at sige, det skal i øvrigt fremhæves, så det står med fed. Og det kunne jeg også godt tænke mig at gøre ned på CVR-nummeret, for mine kollegaer er slem til at få det udfyldt. Så den markerer jeg også lige med fed, så kan man se her, at det er et vigtigt felt. Så det er sådan en måde at tilpasse, og det er jo bare firmasiden, jeg har tilpasset her. Så prøv at hoppe over under mere fanen, hvor jeg havde alle de her brugerdefinerede felter stående på en... i den her sådan, rangerede rækkefølge. Det vil jeg godt gøre lidt mere lækkert, nu jeg har mulighed. Så med min skærmdesigner, så går jeg ind og siger, at jeg gerne vil tilføje nogle elementer. For jeg kunne godt tænke mig nogle mellemrum, så der kommer lidt luft imellem. Så når jeg klikker på elementer, så har jeg mulighed for at vælge en skillelinje. Så den tager jeg, og så trækker jeg den ned, der jeg gerne vil have den. Og jeg tror, jeg vil have den ned her. Der. Jeg vil have den ind imellem der. Sådan der. Så kom den ind og lig. Men jeg gider ikke have prikker. Jeg vil faktisk hellere bare have luft. Så jeg klikker på den linje, jeg lige har sat ind, eller det mellemrum, og så siger jeg, at den bare skal være tom, så det bare bliver luft, der kommer ind. Sådan der. Det synes jeg er ret fint. Det kunne jeg måske lige gøre igen, så igen op på elementer, og så trækker jeg en skillelinje ind. Det vil jeg godt have. Måske herover også. Sådan der. Igen, så gør jeg den lige. Går jeg lige ind på den. Så skal jeg lige ramme den. Sådan der. Og siger, at jeg vil have den tom. Så kunne jeg også godt tænke mig måske en overskrift herover. Det kunne være sådan noget aftalevilkår. For eksempel, hvis jeg nu flyttede forsikring herover, og jeg flyttede. Jeg skal sørge huske, hvor man sætter dem. Sådan her. Serviceaftale. Herover. Jeg synes, den er lidt. Så. Sådan her. Jeg vil godt have en overskrift op, så jeg går ind i elementer igen, og siger, at jeg gerne vil have en etiket. Den trækker jeg ind, og den vil jeg gerne have herover. Sådan her. Så har jeg trækket en etiket ind. Og når jeg så klikker på den, så kan jeg give etiketten et navn. Sådan. Nu er den herinde og ligger inde over de felter, der har lidt med aftale at gøre. Så det er sådan en måde også at lave sin skærm mere lækker. Så er der den her, de her systemoplysninger. I virkeligheden kunne de jo godt stå på en fane helt for sig selv. Så det tror jeg, jeg vil lave en helt ny fane. Så jeg går herop, hvor fanerne er, og så trykker jeg på tilføj. Og så har jeg lavet en ny fane. Og når jeg klikker på den, skal lige se, hvordan er jeg lige får givet den et nyt navn. Jeg
bliver faktisk lige i tvivl, hvordan det var, jeg fik givet den et nyt navn. Prøv lige at gøre det igen. Der. Jeg var bare lidt for hurtig. Det var herovre i siden. Jeg kalder min fane for systeminfo. Sådan der. Og den skal bare indeholde 2 kolonner. Sådan der. Perfekt. Ja. Sådan. De felter, jeg godt ville have ind og ligge her, det var jo nogen, der i forvejen lå over på mere-fanen. Så nu hopper jeg over på mere-fanen, og så tager jeg de felter, jeg gerne vil have. Og så tager jeg et felt ad gangen, og så trækker jeg det ind over min nye systeminfo-fane, og ned og placerer dem der, hvor jeg gerne vil have dem. Sådan der. Det gør jeg selvfølgelig bare det antal gange, jeg vil flytte mine felter. Jeg håber, I synes, ligesom jeg, det er forholdsvis intuitivt at have med at gøre. Sådan. Og så tager vi lige det sidste med, for at det ikke skal. Sådan der. Så nu har jeg lavet en ekstra fane, så ligesom jeg kan finde ud af at slette den her. Upsi. Så. Så nu har jeg lavet en ekstra systeminfo-fane, og jeg kan så i øvrigt flytte den herover, hvis jeg synes, den står bedre derovre. Så nu har jeg ændret i felterne. Jeg har fjernet nogen. Jeg har ændret på etiketten. Jeg har på min mere-fane puttet mellemrum ind, lavet overskrift. Jeg har flyttet mit nummerfelt op, så det er synligt alle steder. Og så har jeg lavet sådan en systeminfo-fane også. Det samme kan jeg, nu kan jeg sige gennem udkast. Sådan her. Og så kan I se, at nu har jeg den, der er udgivet, har jeg liggende herinde. Og så har jeg min draft, som ligger herinde. Det er lidt utydeligt, men der står faktisk draft ind over her. Og det betyder, at den ikke er udgivet til brugeren endnu. Så den, min bruger kigger på, det er den, der hedder udgivet. Den med faxfelt og kodefelt osv. Og den, jeg har været i gang med at arbejde med, den ligger her. Så hvis jeg vil arbejde videre med, så kan jeg igen klikke ind, og jeg kom lige i tanke om noget, for jeg vil faktisk gerne lave en knap, eller i hvert fald vise, at jeg kan lave en knap. Så hvis jeg for eksempel vil lave en knap, der skal, det kunne for eksempel være en knap til LinkedIn, så kan jeg lægge nogle knapper hernede. Der er nogle foruddefinerede steder, hvor I kan have knapperne. Det er de der sådan, stippede linjer, der viser, hvor knapperne kan blive puttet henne. Men så trækker man knappen ned, og så kan man give knappen et navn. Det er en knap, der åbnede LinkedIn, for eksempel. Så vælger man, hvad skal knappen gøre? Jamen, den skal åbne et websted. Jamen, hvad er det for et websted, den skal åbne? Så har jeg lige herovre, der har jeg lige urlen til LinkedIn. Så den sætter jeg lige ind. Og bemærk, det her er urlen, der åbner LinkedIn, så den har jeg kopieret over fra LinkedIn. Og bemærk, at så har jeg sat variablen ind, der hedder name, og det betyder, at når jeg står på et firmakort og klikker på LinkedIn-knappen, så tilføjer jeg den automatisk navnet her, og så vil det være det firma, den åbner op i LinkedIn. Så det er sådan en fed måde at kombinere noget SuperOffice-feature på. Så kan man vælge forskellige ting, for eksempel, hvornår skal knappen være tilgængelig? Skal den altid være tilgængelig? Skal den kun være, når firmakortet er lukket, og man læser, eller skal det være, når firmakortet er åben? Og det har jo noget at gøre med, hvad knappen skal bruges til, om det giver mening, den kun er i redigeringsmode. Hvis det nu er en knap, der for eksempel skal hente data over et andet system, altså køre et script, så skal det muligvis kun være i redigeringsmode, man kan afvikle den. Hvis det er at slå noget op, så kan det være i læsemode kun eller altid. Og så kan man også vælge, hvordan knappen skal se ud. De her temaer eller ord har nogle forskellige farver, for eksempel handlingsknappen, den ligner lidt sådan en opgaveknap, så det kan man vælge her også. Så nu har jeg simpelthen lagt en knap ind, der kan gøre noget, og det den kan gøre, det kan jeg vælge her. Og I kan se, jeg har også mulighed for at lægge et link ind, så var der skillelinjen, og der var etiketterne. Så jeg hopper ud af det, men jeg føler mig rimelig klar til at udgive det her, så jeg trykker på gem og udgive. Sådan her. Og nu er det faktisk udgivet. I kan se, der er ikke noget længere med draft. Nu er tingene udgivet. Så hvis jeg hopper over på min brugerflade.
så skulle tingene gerne være lavet. Nu er GreenTech et firma, jeg selv har opfundet, men hvis jeg nu for eksempel tager, jeg tror jeg har liggende, sådan. Og så prøver jeg at klikke på min LinkedIn-knap. Den åbner i hvert fald noget. Den åbner, den har slået Lego op, og så kan jeg vælge at se personer, eller jeg kan se virksomheder osv. Så min knap virkede i hvert fald, som den skulle. Dejligt. Så lad os lige lukke den her ned igen, så vi kan komme tilbage til SuperOffice. Så, ja. Og så kan I se, at jeg har fået ryddet godt og gevaldigt op, væk med faxfeltet. Jeg har fået min systeminfo-fane på med de her oplysninger. Jeg har fået min mere-fane, den har jeg fået ryddet pænt op i. Det her mærkelige bogmærke, jeg har lige her, det er fra Saints. Så nu tager vi lige en anden, så kan I se her. Så jeg kan se, at felterne nu står på en pænere måde, og mit nummerfelt er blevet lagt op her. Så ret cool, hvad jeg kan med mine skærmdesigner. Jeg vil lige hoppe tilbage og vise en sidste ting herinde, fordi hvis jeg hopper ind og lige tager en kontaktperson, der kan man præcis de samme ting, som jeg har vist jer på firmakortet. Men der er en lille ting, jeg synes, der er ret fed. Og det er, at man, vi ved jo, at over for personkortet, der har vi det, der hedder personinteresser. Og inde på firmakortet har vi noget, der hedder firmainteresser. Men det kan være, at nogle af de her sådan, personinteresser, det kan være, at man kører en kampagne eller noget. Og det kan være, at man gerne vil tage en af de her personinteresser og rykke frem på forsiden. Måske i en eller anden begrænset periode. Så det vil jeg lige vise jer, hvordan. Så hvis man har en liste, en række af personinteresser, som normalt bor på interessefanen, men man lige præcis har en interesse, man gerne vil rykke frem, så den er synlig for medarbejderne. Så kan man gøre det ved, at man kan sige, at jeg vil gerne indsætte det felt, der hedder enkel interesse, og det skal stå for eksempel her. Sådan her. Så tager den et af interessefelterne herovre fra. Jeg kan selvfølgelig vælge, hvad for net det skal være. Og sådan der. Jamen jeg vil gerne have, om de er med i kundeklubben. Det vil jeg gerne have vist ude på forsiden. Sådan her. Så nu har jeg sat min kundeklub interessefelt, som normalt bor heromme. Den har jeg sat ud på forsiden, så man kan se den derude fra os. Og så gælder samme regel. Gem udkastet eller gem og udgive. Og det tør jeg godt. Nu bliver den her interesse, den bliver vist derude på forsiden af personkortet. Så det synes jeg også var en rigtig fed feature. Inden jeg lige runder skærmdesigneren af, så vil jeg vise jer, at man kan lave flere layouts. Det her layout er jo udgivet til alle, fordi jeg gik ned og rettede i standard layoutet. Så nu har jeg rettet i det, i det her, der hedder standard layout. Og helt grundlæggende har vi jo også SuperOffice's eget. Hvis man nulstiller igen, så kan man vende tilbage til det layout, som SuperOffice ligesom er født med. Men nu har jeg lavet det her layout. Hvis jeg så godt vil have, lad os sige, et layout kun til mine servicefolk, så kan jeg gå ned, hvis jeg gerne vil tilføje layout. Det gør jeg hernede. Og så siger den så, det nye layout, du gerne vil lave, skal den baseres på SuperOffice standarden, eller skal den baseres på det layout, du har brugt krudt på at tilpasse allerede? Jamen, det må den gerne, sådan der. Og så kalder jeg den måske service, sådan her. Og så deler jeg den med en brugergruppe. Og her er det altså en hel brugergruppe, man skal vælge. Så man kan ikke sige, den her skal Michael og Pernille have. Det kan man ikke. Det er et helt team, der får den ad gangen. Så må man selvfølgelig arbejde med brugergrupper. Men det er brugerens primære brugergruppe, den kigger på. Så hvis man primært har marketing som sin primære brugergruppe, så vil man få den her skærm her, hvis jeg tildeler den. Nu giver jeg den til mine kollegaer i service og teknik. De skal kunne se en anderledes skærm. Så nu har jeg oprettet selve skærmen. Bum. Og nu kan jeg gå ind i den, og den kan jeg så tilpasse. Og der kunne jeg så for eksempel sige, at alle de her systeminfofelter, dem kunne jeg i virkeligheden godt tænke mig at få helt omme på forsiden. Så gør jeg lidt det samme, som jeg nu har gjort, da jeg flyttede de andre ting rundt. Skal vi se. Sådan. Så placerer jeg dem måske her. Og så kan jeg jo fjerne nogle af de ting, som ikke er så væsentlige for mig. Og det kan også være, ja, altså man kan flytte rundt på det, som det nu giver mening. Og så, når man er færdig, så kan man sige gem og udgive, eller bare gemme selve draftet. Og så er der en brugerflade specifikt til servicemedarbejderne på firmakortet. Det vil sige, at de ser noget andet end alle de andre, som ser det her.
Så man kan have forskellige brugerflader til forskellige brugergrupper, og dem, der ikke har fået deres egne, de har den, der er standard, som man i øvrigt også kan rette til. Og man kan slette dem igen selvfølgelig, og man har forskellige muligheder. Der er også opgaveknappen herinde, hvis man for eksempel vil fjerne en fane, eller vil slette sin klade, så kan man gøre det herinde. Så det var lidt om skærmdesigneren, og det var bare sådan en lille smagsprøve på, hvad der venter jer, hvis I har lyst til at gå i gang med det. Men jeg hopper tilbage, for jeg har nogle andre nyheder, jeg også gerne lige vil komme igennem. Så nu åbner jeg lige min PowerPoint igen her. Sådan der. Så det var det i morgen. Så vi har nu set, hvordan man kan tilpasse en skærm, man kan fjerne felter, faner osv. Så jeg håber, I sådan har fået en idé om, hvor mange muligheder der er. Og som sagt, det er første step, det er, at man kan designe skærme på firmaer og kontaktpersoner. Og vi er allerede i gang med at gøre det klar til salg og projekter også. Og så må vi heller lige se, om der er nogle spørgsmål i chatten, som ikke er blevet besvaret endnu. Altså man må jo sige, det fik, du fik sat gang i spørgsmålene ved det her emne, så jeg har haft travlt med at prøve at besvare undervejs, og nogle gange var det jo også sådan set, fordi man bare var begejstret og, på forkant, fordi du viste sådan set tingene, så det var rigtig fint. Men jeg synes, det der er vigtigt at understrege, det er, at der er ingen af jer, der er med sådan her i dag, der kan se den her skærmdesigner inde i SuperOffice. Og det, som Susan sagde, så frigiver vi den altså i løbet af november måned. Så selvom I har fået 10, så ligger den altså ikke i jeres administrator lige nu. Ellers så bliver der spurgt også, om der var andre områder end personer og firma, som vi kommer til at kan rette på de her felter, og det har du jo lige besvaret, at vi arbejder på salg, og vi arbejder på projekter. Der har været et spørgsmål, om der også bliver mulighed for flere felter på quote, og der er altså ikke noget med på quote lige nu, så når vi siger salg, så er det på mere siden på salget, vi taler om, der bliver mulighed for flere felter, og ikke på quoten, så det er lige vigtigt at understrege. Og ellers har du været inde på jo, at man kan lave flere faner i forhold til brugergrupper, så det er jo super. Der er en stor begejstring, vil jeg lige sige, for det du har vist. Så det er dejligt at læse. Mange har ventet på alle de her muligheder, så der er stor glæde at spore. Og så er det sådan set, Susan, i forhold til det her med de felter, som du nu har siddet og bearbejdet og puttet på inde i skærmdesignerne, de funktioner, altså om man kan lave obligatoriske felter og så videre stadigvæk, dem bevarer vi. Er det ikke korrekt? Jo, ja. Jo. Altså man kan stadig bestemme, at et felt skal være obligatorisk. Og det gør man inde i feltmenuen, hvor man laver felterne. Men man skal selvfølgelig tænke sig lidt om, hvis man laver et felt, der er obligatorisk, og man så vælger at skjule det på en skærm. Det vil nemlig betyde, vi har lige testet det. Det vil nemlig betyde, at hvis man har lavet et obligatorisk felt, men man har valgt at undlade at putte det på en skærm, for eksempel til servicefolkene, så vil de godt kunne oprette en ny kunde uden at udfylde det felt. For de kan jo simpelthen ikke se det, og de bliver ikke låst af det. Af gode grunde, så ville de jo ikke kunne forstå, hvorfor de ikke kunne komme videre i oprettelsen. Så har man lavet et obligatorisk felt, så skal man sørge for, at det også er synligt for alle brugere. For ellers er det faktisk muligt at oprette et nyt firma eller en ny kontaktperson, uden at putte noget i det felt. Alene af den grund, at brugeren ikke kan se feltet. Yes. Ja. Det var, mm-hmm. Det var alle med på, ikke? Det Susan sagde der. Og det forstår vi godt, men ellers så tager I lige fat i os, hvis I har behov for, at vi uddyber nogle af tingene. Så er der og gør egentlig det i det hele taget, fordi så tænker jeg, at vi iler videre for os og prøver at holde os inden for tidsplanen. Er det ok med dig, Marianne? Skal vi ikke sige til jer, der stadigvæk stiller spørgsmål derinde, jeg skal nok sørge for at svare på dem herinde. Og dem, som vi ikke når at få svaret her, mens vi er i gang, I får svar fra os efterfølgende. Ja, det er en god plan. Ja, det er godt.
Det er godt, for jeg har nemlig mere spændende, ikke flere live-demoer, men stadig mere spændende med. Og det næste, vi kort skal vende, det er kunstig intelligens, eller det, vi bare kort kalder AI. Og det har der været rigtig meget hype omkring kunstig intelligens. Men ofte har det været kompleksiteten, der har været en hindring for virksomheder at tage det i brug. Og det har vi tænkt os at lave lidt om på. Så vi integrerer kunstig intelligens i SuperOffice, men vi forenkler det, så man ikke skal være en super klog koder for at kunne finde ud af at bruge det. I den nye SuperOffice 10, der kommer muligheden for at bruge kunstig intelligens bedre og smartere. Det vi kommer til at gøre, det er, at vi tilbyder mulighed for at integrere op mod nogle af de tjenester og services, som Google og Microsoft de tilbyder. Så det er ikke fordi, at vi kommer til at implementere en masse AI-logik i vores SuperOffice, men vi gør det muligt at integrere op mod den logik, der allerede findes på markedet i dag. Og det, som AI kan, er jo at forbedre datakvaliteten, fordi at ting kan komme ind automatisk, og automatisere processer og manuelle rutiner osv. Så det er sådan nogle af de ting, vi gerne vil opnå med at introducere kunstig intelligens. Og måden, vi gør det på, er eksempelvis over i vores kundeservice, hvor at vi giver mulighed for, at når nogen skriver ind, måske på et sprog, man ikke kan i forvejen, så kan systemet selv oversætte for eksempel en tysk henvendelse til dansk, og så kan man bedre forstå, hvad der bliver spurgt til. Og så må man jo svare på tysk eller engelsk, eller hvad der nu passer, eller få en kollega til at hjælpe med at svare. Men vi kan i hvert fald bruge en logik, der er en oversættelseslogik, og derfor tilbyde brugeren, at han eller hun kan få oversat den henvendelse, der kommer, til det sprog, han hun forstår. Så det er en ting, man kommer til at kunne aktivere i sin SuperOffice inde i administratormodulet, og det slår så igennem over i service. En anden ting, hvor vi også bruger kunstig intelligens, det er, at vi sætter systemet til at læse indholdet i de her beskeder, og så kigger den lidt efter, hvordan er stemningen. Altså bliver der brugt bandeord, eller skriver folk klage, eller sådan noget negativt lavet. Men så har vi sådan en lille måler, man kigger på, negativ, er man positiv, eller er man midt imellem. Og så finder vi sådan en lille smiley i bunden af sagen, der tilkendegiver, om det er en negativ smiley eller en glad smiley. Og så kan man jo bruge den til at prioritere sine sager, hvis man lige vil tage den sure henvendelse først for at få den ud af verden og forhåbentlig gøre kunden glad igen. Og så tilbyder vi også mulighed for, at systemet ud fra jeres tidligere fagsbehandling, altså hvordan I har kategoriseret tidligere sager, så kan systemet komme og foreslå, at den her type henvendelse, den plejer I at putte ned i teknisk support. Så der vil jeg foreslå, at du lægger den sag, eller det her, det plejer at handle om almindelig kundeservice eller ordre, så vil jeg foreslå, at I lægger sagen der. Så der kan man få lidt hjælp til der også at være lidt mere effektiv. Så det er bare nogle af de features, vi introducerer, som især handler lidt om service. Så er der også i kundeservice, der er jo mulighed for at integrere en chatbot. Vi kommer ikke at levere en chatbot til jer, men der findes masser af chatbots på markedet, der kender til de spørgsmål og den måde, man for eksempel laver kundeservice på i et ticketsystem eller i en almindelig chat. Så der kan man nemt integrere med en allerede eksisterende chatbot og så ind i SuperOffice, så jeres chat eller jeres servicemodul kan begynde at forsøge at svare på ting, selvom I ikke er på arbejde. Så det er altså også ret cool, og vores egen community kommer også til at indeholde en chatbot, så hvis man spørger efter uddannelsesmateriale, så vil den for eksempel hjælpe jer med at vise jer det rigtige sted hen. Så vi gør også selv brug af det i vores egen løsning. Så kan man tænke sådan noget kunstig intelligens, det er ikke godt nok fjern for mig, men det behøver det ikke at være. Og der er faktisk eksempler på AI-funktionalitet, vi allerede gør brug af. Og jeg har bare lige taget to eksempler med. Talegenkendelse. Jamen, når I arbejder i jeres mobile CRM, kommer ud fra et møde, måske lige lave lidt noter om, hvad snakker vi om, inden vi kører videre til det næste kundemøde. Så åbner jeres mobile CRM,
åbn den mødeaktivitet, og så brug mikrofonen i jeres telefon til at tale en besked. Det er faktisk det, jeg har gjort i eksemplet her. Den besked, der er der, den har jeg dikteret direkte ned. Og ja, så kan den ikke finde noget at stave til supervis, men jeg synes faktisk, resten er ret godt gået. Og på den måde kan jeg nemt komme videre til det næste møde, og jeg kan holde min supervis opdateret. Og et eksempel på noget kunstig intelligens er jo det her med, at man, når man er ude, så kan man scanne visitkort, da man er på besøg hos, eller en ny person, man bliver introduceret for. Scan visitkortet, og lad telefonens kamera opdatere jeres SuperOffice kundedatabase med de rigtige informationer. Og selvfølgelig er der styr på GDPR også, for den kan sagtens sende en GDPR-meddelelse ud, når I scanner et visitkort. Så det er bare to eksempler på, hvor at AI allerede kan bruges nu, fordi vores SuperOffice læner sig op af en logik, der allerede findes i vores tablets og mobiltelefoner og på nettet. Så kommer vi også til at introducere, at man kan håndtere sager, altså service-sager direkte fra mobilen. Så i jeres mobile-sager kommer til at være, at man kan betjene eller ekspedere en kundeservice-sag. Så til dem af jer, der arbejder med service, der er endnu en grund til at hive mobile-appen ned på mobiltelefonen. For det er ikke altid, at kunden kan vente, til man er tilbage ved en PC. Det ville være rart at lige kunne sidde i bilen, inden man kører videre lige og svare på en sag. Og det kommer I altså til at kunne nu. Så på den måde kan I forhåbentlig imødekomme eller endda overgå jeres kunders forventninger i forhold til god kundeservice. Ja, bare et par eksempler på, hvordan appen ser ud, når det er kundeservice-sager. I kan se, det ligner jo det andet, vi har inde i mobile-appen. Så er der data på Instagram. Det vender jeg meget, meget kort, for det er egentlig ikke et nyt produkt, men vi vil slå et slag for, at hvis I synes, I har mange manuelle indtastninger og sidder og dobbeltindtaster data, så lader vores databridge flytte data for jer. Den kan udveksle data imellem forskellige cloud-baserede systemer. I skal ikke installere noget, og I kan planlægge kørsler, altså de kan være planlagte, så den gør det hver morgen. Det kan være trigger-baseret, så når der sker noget i SuperOffice, så skal der ske noget over i et andet system, og det kan også være manuelle importer, I laver. Så husk nu, at vi har altså et værktøj til, hvis I ønsker at integrere op mod andre systemer. Det kan være jeres ERP-system eller en webshop eller et eller andet. Så skal vi lige omkring det, som ikke er helt nyt, men som er forbedrede funktioner. Noget, der altså var der i forvejen, vi har gjort endnu bedre. Og tak, fordi I har taget så godt imod vores formularer. Altså dem, vi har over i vores marketingfunktion, som man kan bruge op på sin hjemmeside og indsamle information osv. Fordi I er så glade for dem, så har vi også fokuseret på at gøre dem endnu bedre. Så noget af det, der kommer, det vil jeg vise her. For eksempel, så er det nu muligt at lave to kolonner, så man ikke behøver at have felterne til at fylde hele formularen, men altså kan have to kolonner i stedet for. Så er der kommet mange flere SuperOffice-felter, så når nogen udfylder noget i en formular, så rører det direkte ind og lander på det rigtige felt inde i SuperOffice på den rigtige person. Så en dejlig måde at få sin SuperOffice-database opdateret og sin kontaktperson opdateret med rigtig information. Det er bare et eksempel på et nyt felt, der kommer. Så er det blevet muligt, eller vi har lavet vores de her sådan bedømmelser sådan lidt mere moderne. For eksempel er her, jeg har valgt nogle smiley, og så kan man så bedømme, hvad synes man om det ud fra smiley, og der er også tommelfinger op og ned og så videre. Så har vi gjort det muligt at lave afsnit, gemmer sig under det, der hedder visningselementer, hvor man kan lave afsnit, og det vil sige, at man kan lave en formular op, så den fylder to sider, så man ligesom får sådan en næste knap, som så gør, at man kan hoppe videre på næste side. Så nu kan det jo gå hen og blive sådan et decideret spørgeskema, hvor I får resultatet ind i SuperOffice. Så det er noget af det, vi har gjort med formularerne, og vi har også gjort sådan, at når man har lavet en formular, og man vil udgive den, så har man fået flere muligheder. For eksempel, når man vil have den ind og lægge på ens hjemmeside, så har man nu fået både mulighed 2, 3 og 4. Og det går simpelthen ud på, at man enten kan indlejre hele formularen, eller man kan lægge den som en knap, eller man kan lægge den ude i højre eller venstre side af skærmen, og så klikker læseren der, og så åbner formularen så på den måde. Så det synes vi er ret cool. Så har vi forbedret søgefunktionen. Altså nu har jeg arbejdet med SuperOffice i 18 år eller sådan noget lignende. Og jeg har altid skulle skrive procenttegn foran, når jeg var inde og søge efter et firma eller en kontaktperson. Det behøver I ikke mere. Så skal jeg jo mig ikke at gøre det. Men
1% tegn mere. I skriver bare det, I leder efter. I kan skrive op til 3 søgeord, og så får I et resultat. Så det er bare at give den gas, og det gør det altså også meget nemmere at introducere det her for nye brugere, at man ikke skal huske det der procenttegn. Og nu kan man også søge på et telefonnummer eller en mailadresse over i navigatorpanelet, som er det, jeg har vist et eksempel på her. Så kommer vi med en ny App Store. Kig forbi nye farver, nemmere at finde nye apps. Vi har over 120 nye apps, der kan hjælpe jer at gøre jeres SuperOffice endnu mere effektivt. Vi kommer også til at lave vores community op, så det bliver nemmere at finde rundt, og det bliver nemmere at finde svar på ens spørgsmål. Så vi starter med i vores helpcenter, og der hvor chatbotten blandt andet også kommer til at hjælpe jer. Og hvad kommer der så i fremtiden? Lige nu har vi SharePoint-integration i støbeskeden. SharePoint er jo et Microsoft-bibliotek i skyen. Og der er rigtig mange af vores kunder, som allerede bruger det. Men vi vil også rigtig gerne, at I bruger SuperOffice til at lave tilbud og dokumenter, fordi I får glæde af at kunne brevflette, og at dokumentet lander over i SuperOffice. Men det, der sker nu med SharePoint-integrationen, det er, at selvom man har åbnet sit dokument i SuperOffice og arbejder med det derindefra, så bliver det reelt lagret nede i SharePoint, og det gør, at kollegaer, der ikke har adgang til SuperOffice, stadig kan se dokumentet, og man kan arbejde i det sammen. Så jer, der bruger SuperOffice til dokumenter, I kan fortsætte med det, men vi flytter biblioteket fra at ligge inde i maven på SuperOffice til at ligge over i jeres SharePoint. Husk, at det kræver, at jeres SharePoint, altså at I er i skyen med den del, og at I kører SuperOffice online, for at det kan lade sig gøre. Lige nu leder vi efter pilotkunder, der kunne tænke sig at prøve det her af, fordi de allerede nu bruger SharePoint og gerne vil flytte deres dokumentbibliotek derover, eller i hvert fald fremadrettet arbejde med det. Så tag fat i os, hvis I kunne være interesseret i at være pilotkunde. Ja, det er bare et eksempel på, hvordan man sætter det op. Så lovede jeg jo lidt, at man kunne have budgetter og salgsmål inde i dashboardsene, og så viste jeg jer det slet ikke, og der var heller ikke nogen, der spurgte efter det. Men det er stadig et kæmpe ønske, at man som, lad os sige, sælger, når man bruger sine dashboards, har et mål at navigere efter, så man kan se, om man er på rette vej eller ej. Så det kommer vi til at kunne. Så det her med, at man kan lægge et budgettal ind for en sælger eller for et team, det kommer vi til at kunne. Man kan det ikke i dashboards lige nu, heller ikke i de nye, vi kommer med, men det kommer, det er i støbeskeen, det er på vej. Og vi kommer til at introducere noget, vi kalder for forretningsenheder, som man ikke er afhængig af at bruge de almindelige brugergrupper, men simpelthen kan plukke medarbejdere fra forskellige brugergrupper og lave en forretningsenhed og lægge budgetter ind for dem. Så det bliver altså også ret cool. Og det bliver jo i vores nye avancerede dashboard, det bliver tilgængeligt. Så nævnte jeg lige, at vi søgte pilotkunder til blandt andet SharePoint, og vil man vide mere om det, så tag fat i vores jeres salgskontakt, og så kan de vise jer, hvor I melder jer til at blive pilot. Men husk, at når man er pilot, så er det hele firmaet, der er pilot. Så det er altså ikke kun jer som administrator, der kan sidde og lege med en ny feature. Hvis I bliver pilotkunder, så er det hele løsningen, der er pilot. Så det er måske at foretrække til dem af jer, der har en test. Integration, altså en test SuperOffice eller noget, hvis ikke man vil forvirre brugerne for meget. Det kommer selvfølgelig også an på, hvad det er, man er pilot på. Men det kan man i hvert fald blive. Nå, hvordan kommer I så i gang med det her? Det gør I simpelthen ved, at online-kunder allerede har fået 10, eller får det meget snart, og at skærmdesigneren bliver lagt på i løbet af november måned, også i bølger. Vores online-kunder kommer til at få adgang her i løbet af året. Når det er ved at være tid, så får I en splash screen, som fortæller, at nu enten er I kommet på, eller også så er I lige ved at komme det. Så det bliver rigtig cool, så hold øje med det og motivere jeres kollegaer til at huske at kigge dem igennem, så de kan se lidt op, hvad er det, der er nyt. Og så skal I huske på, inden I går i gang, at det at være dashboard, det at administrere og oprette dashboard, det kræver, at I har de rigtige funktionelle rettigheder, og I har premium licenser. Skærmdesigner kan man bruge, hvis man har developer tools. Vi låner den til jer, og efter 31.12. så er det noget, I skal tilkøbe til jeres løsning, hvis I vil fortsætte med det. AI og SharePoint er kun, hvis man er online, fordi det er cloud-baserede løsninger. Og så vil jeg sige, har I brug for hjælp, så book en konsulent, så I kan komme rigtig godt i gang med de rigtige ting.
Vi kommer med en ny licensstruktur, jeg sagde det helt kort. Vi kommer stadig til at arbejde med salg, marketing og service som vores tre primære områder. Men inden for det introducerer vi... Altså essential, som er standard, og premium, som er udvidet. Tanken er, at man betaler for det, man har tænkt sig at bruge. Så kan man nøjes med at være essential, så kan man blive i det. Og vil man gerne kunne de mere avancerede ting, så kører man premium. Og så gælder det for alle brugere inden for det område. Så har man valgt at være premium inden for salg, så er alle brugerne premium inden for salg. Så man kan ikke sådan plukke to fra den ene og to fra den anden. Men det kan jeg sælger også hjælpe jer ved. Og uanset hvad man har valgt essential eller premium, så kan man altid tilkøbe de her sådan systemlicenser, altså hvis man vil have en app til eller noget, så virker det uanset hvilken brugertype man er. Jeres eksisterende kunder, jamen I ligger jo stadig inden for salg, marketing og service, og I har en plan, og vi har altid haft tradition for, når vi en gang imellem ændrer licensstruktur, at brugere skal ikke stilles dårligere, vores kunder skal ikke stilles dårligere, fordi vi kalder licenserne noget andet. Så I kan regne med, at I har alle de samme funktioner, som I plejer at have. Og hvis I oplever noget andet, så skal I selvfølgelig tage fat i os med det samme. Så derfor kan de fleste af os forvente faktisk at blive opgraderet til den, der hedder noget med premium. Det I skal tage stilling til, det er, når I skal købe nye licenser, måske inden for et helt nyt område, måske begynder at tage service i brug eller marketing, så skal I tage stilling til, om det skal være essentials eller premium, I har brug for der. Så med tieren føler vi, håber vi, at vi har givet jer en platform, der kan hjælpe jer med at vækste og sørge for, at der er noget teknologi, der kan styrke jeres forretningsprocesser og på den måde udvikle jeres virksomhed. Og I skal selvfølgelig gøre det alene. Vi hjælper jer rigtig gerne. Så tag fat i jeres kontaktperson, hvis I ønsker at få noget hjælp til noget af det. Det kan både være forretningsprocesser, det kan også være helt funktionalitet, I gerne vil have noget hjælp til. Opdaterer jo altid det her dokument, der hedder Watch New, som faktisk lige nu beskriver alle de ting, jeg har været igennem, som man selv kan sidde og nærstudere. Og Watch New finder I inde på vores community under Releases. Der ligger dokumentet her. Jeg har lige markeret det med en lille firkant. Så der kan man altid finde det seneste opdaterede version. Så det synes jeg, at I skal måske lade bogmærke der. Og altid have adgang til den side, så I er opdateret. Og i forhold til, hvordan kommer man videre? Jamen, vi holder nogle... Vi holder efter inspirationsmorgen, som har været nu her i dag, så kommer vi til at holde nogle webinarer. Der kommer noget omkring dashboards den 4. november, så kommer der lidt mere omkring kunstig intelligens den 18. Så fortæller vi mere om skærmdesigneren i starten af december, hvor alle har fået adgang til den. Og så er der noget omkring SharePoint midt i december. Så det er egentlig, hvad vi har på tapetet sådan her. Og hvis I tænker, vi vil gerne i gang med de her dashboards, og vi kunne godt tænke os at få noget hjælp, så tilbyder vi sådan nogle halvdags workshops, hvor der kommer en konsulent ud og guider jer igennem mulighederne og hjælper jer med at sætte nogle dashboards op. Vi laver ikke 35 dashboards, men vi hjælper jer i gang med at definere nogle værdiskabende dashboards for jer. Så det var lige en hurtig slutspurt. Jeg kan også mærke, at jeg er ved at blive helt hæs. Men inden vi lige runder af, og jeg er jo allerede løbet 9 minutter over tid, men jeg vil gerne lige til dem, der har stillet spørgsmål, så bliver vi lige siddende, Marianne og jeg, og lige tager dem, der måtte være. Så Marianne, er der kommet noget ind, jeg ikke har svaret på endnu? Ja, det vælter ind, Susan, så jeg tror simpelthen, det er for mange at tage endnu.